Er du dum eller hvad, mand? Fuck, hvor er det fedt. Ses, mand. Hva? Var det sjovt? Så godt her. Men så sindssygt, bror. Også bare nu, ikke? Nu har vi masser af tid. Ja. Vi har rum, vi har klang, vi har... Men det er rigtig varmt herinde, Shababs. Bare lige... Vi skal have sådan en køle. Nej, jeg kigger sådan i kameraet. Jeg ved ikke, hvilket kamera. Det er rigtig varmt herinde. Det er rigtig varmt herinde. Men det skal nok blive fikset. Vi bygger stille og roligt på. Men det er dejligt. Det eneste, jeg er rigtig bange for, det er, at Marco kommer uden sko. Ja. Det er sådan der sus på, fordi sådan, man føler sig hjemme her, ikke? Ja. Men vi er her, bror, og hold kæft, hvor er der meget, vi skal snakke om. Sygt, mand. Hvad sker der, bror? Hallo, Mahmoud. Velkommen til, bror. Tak for det. Er du nervøs i dag, eller hvad? Ja, det er lækkert, det her. Det er lækkert, ikke? Det spiller det her. Det spiller. Bror, du er også klog med det der tøjvalg, ikke? Det er ikke altid det der cool der. Så har du taget det der. Han kommer for sent som altid. Jeg rejser mig op her, bror. Hey, vi skal også lige adressere, bror, ikke? Det er ikke, fordi det er mig, Ertrul, mod dig og Marco. Nej. Det begynder at blive sådan. Nej, ja, det er det ikke, bror, fordi jeg er så rørt i dag. Nej. Hvor er vi sammen? Men hvis vi har en syg mening, så skal jeg nok, altså. Brødre, velkommen til. Tak for det. Vi sidder her i dag, efter et godt stykke tid, hvor vi mangler at indhente rigtig, rigtig meget. Der er meget at snakke om i dag. Og inden vi lige starter, Shababs, så vil jeg gerne sige tak, fordi I er her. Tak til alle seerne, der ventede på Elastic går tilbage igen. Det her, det er et nyt format. En ny måde at lave fodboldsnak på, fordi det er virkelig det, vi har jagtet med at sidde i stuerne. Det er faktisk det, vi har sagt fra start. Ja. Hyggeligt. Stuevibe. Præcis. I stedet for et studie. Ja. Ikke fordi der var noget galt med et studie, men i studie kan det godt være anderledes end en stue. Ja. Hvor man sidder og slapper af og chiller og taler. Enig. Jeg vil ikke sige så meget andet end... er I klar? Ja, vi skal lige have noget aircondition herinde, ikke? Det kommer, det kommer. Jeg har faktisk kigget i kameraet og sagt, det var. Det kommer, Shababs, det kommer. Men du får det rigtig varmt snart. Det gør du. Velkommen til Elastico. Shababs, vi ikke lige alle sammen gør mig en tjeneste. Hvad? Vi ikke lige alle sammen lukker øjnene. Eller jeg mener det faktisk. Luk lige øjnene. Tag lige jeres hænder op. Og så luk øjnene, og så lad os lige holde... Ja, lad os lige holde 20 sekunder stillhed, okay? For hvem? For at vi er tilbage igen. Ja. Okay? Er I klar? Og jeg mener det faktisk. Vær lige stille. 20 sekunder. 20 sekunder. Og så vent lidt. Shababs, 2 sekunder. Og så vent lidt. Og så de sidste 10 sekunder fra Real Madrids omklædning. Bare lige lad os give Real Madrid. Bare lige 10 sekunder til Real. De har brug for det, bror. Real har brug for det her. Shababs, vi skal i gang. Vi skal i gang, og vi skal snakke om ugens... Jeg vil kalde det sæsonens, men vi kalder det ugens, fordi vi holder altid til ugens højdepunkter. Ugens krise af Real Madrid. Det kan vi godt, alle sammen blive. Han sover rigtig dårligt for tiden, Valverde. Det gør jeg, bro. Bror, jeg vil gerne vide, en ting er, der er kaos med spillerne. Ja. Der er kaos med træneren. Der er kaos med PDS. Der er kaos med klubben. De har ikke vundet 2 sæsoner, har de ikke vundet nogen trofæer. Nogen vil sige, de vandt den der mod Atalanta sidste sæson. Champions, hvad hedder det? Supercup? De vandt den ikke, bror. Mod Atalanta, de vandt Mbappés første sæson, han kom. Jo, han har vundet en. Der vandt de. Ja, den tæller ikke. Okay. Den tæller ikke. De har ikke vundet nogen trofæer. Der er kaos i klubben. Altså, det sejler så meget, ikke? At jeg kan huske, at Barcelona spillede Europa League, der grinede de af os, men vi opførte os ikke sådan der. Barcelona var det meste, de klarede den. De kom med fucking, vi havde Braithwaite og Luke de Jong. Kan du huske Luke de Jong? Ja. Han har afgjort mesterskab for os. Så noget var vi. Real Madrid, de kan jo ikke klare modstand. Der er ikke noget i dem. Ja. Altså fansene, det hele. Men det er jo sjovt at se, jo. Det er jo sjovt at se. Men der er jo en, der liker det jo. Der er jo en stikker. Og ved du, hvad jeg tror, det er? Jeg tror, det er. Fernando Ceballos. Det er Ceballos. Ja, fordi han har altid været. Ved du, hvorfor, bror? Han har altid været... Læg mærke til hans struktur, hans måde at være på. Det er altid den der type i klassen, der altid stak en i frikvarteret, hvis man der lige var ude 5 minutter for sent, man kom ind. Ceballos-typen. Han er sådan en type. Plus, bror, han får ikke spilletid. Han skal jo lidt rav til træner. Men Ceballos har også op og skændes med Abelora, jo. Det er det, man siger jo. Siden der har han ikke fået spilletid. Men lad os bare se det overordnede billede jo. De henter Xabi Alonso ind.
der er begyndt at blive klikker. Mbappé på den ene side, Vini på den anden side. Hvem er med ham, hvem er mod ham? Det starter faktisk i den her Clasico-sejr på Camp Nou, eller på Bernabeu, hvor de vil... Jeg ved ikke, hvor det er. De vinder i hvert fald over Barcelona, og hvor de jubler, som om de har vundet et mesterskab. Vini bliver skiftet ud. Han blev sur. Så starter krisen. Han blev rasende. Han sagde, det er bedre, at jeg smutter, end at blive Men lad os lige forklare til folk, der ikke rigtig ved, hvad der foregår i Real Madrid. Fordi lige nu snakker vi som om, at alle ved det. Der er så meget kaos i klubben, at Valverde har slået Tchouaméni i hovedet. Ja. Nej, omvendt. Tchouaméni har slået Valverde i hovedet. De kommer op og slås over to dage. gange. Ja, over 2 Altså, bro, der har været vur. Ja. Jamen, jeg tror, den er blevet stoppet første dag. Første dag bliver den stoppet. Og så ham der anden Valverde, dag- han har jo kogt derhjemme, han tænker, jeg klapper ham, ikke? Jamen, jeg har hørt, Tchouaméni faktisk har rækket hånden ud efter Valverde, og Valverde har sagt, fjern din hånd, og så til træning har han prøvet at skade Tchouaméni. Og så er Tchouaméni blevet sur. Ja, Valverde og Arbeloa her, det er derfor, det sejler så meget. Arbeloa ikke grebet ind og stoppet det. Han har bare skiftet dem på samme hold, så har Valverde sagt til ham under træning, du skal være heldig for, at vi ikke er på samme hold. Så de kommer ind igen, så han blev ved. Rat, ligesom du er en stikker. Han er jo anklaget Tchouaméni for at være ham, der ligger, at de har været oppe og slås dagen før, eller skins dagen før. Tchouaméni, bro, er afrikaner. Han er fra gaden, og plus han er fra gaden. Lab. Men bror, hvad laver Valverde? Han er vicekaptajn. Ja. Det er fucking forkert at gøre det der, bror. Det der med, at han har været i Real længere tid, han føler den lidt. Ja, du må du ikke gøre, jeg synes, det er godt, han har gjort det. Bro, han fik en hjerneskade. Han hoppede ham lidt, Alle skal vide det. Han fik en hjerneskade. Tchouaméni? Ja, Valverde. Hjernerystelse. Vildt at sige. Altså, ja, hvorfor Ja, der stod hovedskade på livescore, da de skulle spille mod Barcelona. Ja. Han røg også på hospitalet. Ja. Altså, det var- Og Tchouaméni fik lov til at spille El Clasico. Det viser, hvor lidt... Men der vil jeg så også sige, at de havde så mange skader, og de skulle spille El Clasico. Hvem skulle de have taget ind i stedet? En 18-årig knæk. Hvis der havde været sådan en ligegyldig kamp, havde han ikke fået lov. så har han ikke Bro, fået han har lige klappet en modspiller. Men de begge to har fået en Lige bøde. hvor meget ret du har. Du har klappet en modspiller, du får fandme ikke lov til at spille en Begge to fik en bøde på 500.000 øjs. Det Det er som at give os en parkeringsbøde. Ja. Ja, men Det den betyder højeste noget. bøde nogensinde. 500.000 øjs? De tjener så mange penge, bror. Det er en, Ja, det er en, 500.000 dem. det er en Ja, ejerlejlighed det er i meget for os, København, bror, eller men det er jo ikke fået meget lidt for dem, Vestegn. Tænk over det. Det er Der er jo parkering. en grund til, Ja, at bøden ligger deroppe. Det skulle kunne matche, at det skal gøre lidt ondt. Ja. Det er jo ikke fordi, jeg ved, bror, for os. 500 øjs, det er en lejlighed, bror. Ja, jeg ved det godt. Men ikke, Fed sommer, bror. men bror, ikke for dem. Nej, jeg forstår, hvad du mener. Ikke for spillerne, men jeg har det bare sådan der. Hvorfor bruger I Mbappé? Ærligt, må jeg sige noget til alle Real-fans derude. I er de mest delusional, fucked up fans, der findes utaknemmelige røvhuller. Hvordan kan I buge af jeres topscorer, af mand, der kommer og har leveret så mange mål? Han er ikke problemet for Real Madrid. Det er han ikke. Det er Jeg er enig. Det er han ikke, bror. Jeg er enig. Det er han ikke. Men Så vil jeg samtidig vente den og sige, Vinicius er heller ikke. hvordan kan Jo, en af dem er? en af dem er. Nej, Det er der problemet. Nej. Jo, du kan ikke spille med begge Nej, to. du skal have en træner, der kan sætte dem på plads. Begge to. Han kommer De med. har ikke haft en træner, der kan sætte dem på plads, Jenkins. Marco, Ertrud. Hvornår har de begge to spillet i den, hvor en træner kunne sætte dem på plads? Men jeg Det har de tror, ikke haft. men det største problem er jo, at der er ikke en spillestil. Der er ikke en spillestil. Vini, han vil gerne trække ned. Han vil gerne trække ind i banen. Mbappé, han løber kun for at score. Ja, det, Ja, ja, men altså, der er hvis- ikke balance der er i ikke- truppen. der er- ikke? der er- Lad os være Men enige om hvis du det. starter fra ikke. toppen, få en træner ind, der kan sætte dem på plads. Men Men- start der. Når den er tror, der er tjekket noget af, bagvedliggende så kigger du der. på spillet. Der er noget Nej, bagvedliggende. lige i forhold til det der med spillestil, ikke? Jeg snakker med en meget ihærdig, det der kæmpe Real-fan. Real Madrid har aldrig nogensinde haft en spillestil. Hvornår har Real Madrid Men haft der er et system. Jo, det har de haft, Du har haft under en Mourinho, Modric, hvor det kontra? du har haft en Modric og en Det er også Kroos, en som har spillestil, bror. styret hele midtbanen, og det er jo spillestilen, at de ligesom styrer det. Jeg forstår, men de har aldrig haft sådan her spiller Real Madrid. De har altid haft verdens bedste spiller, position til position, som har styret show. Ancelotti, han gav jo bare fri tøjler til alt der. Ja, Ancelotti er den træner. Ja, Han sagde, det er gå ud og leg. De havde jo ikke, ligesom Barca spiller tiki-taka, Arsenal kaster sig hele tiden og vil have frispark og hjørnespark. Du ved, City har en United spillestil. siger, at Bruno er verdens bedste. Der er mange ting, der er syge i hovedet. Det er Der er han, men det skal vi nok komme ind på. Der er mange Det skal vi nok ting, der komme ind kommer på. ind på. Men du ved, der er ikke en spillestil hos dem. Jeg tror, det er den... Bro, Jeg forstår godt, hvad du mener. de har ikke længere det der, den bedste spiller for bedste position, spiller for spiller. Jo, det har de. Ja, Det har de. ikke mere. Mbappé er den bedste. Mbappé, 100. Så har de Vini. det jo også. Vini. Du kan sammenligne Mbappé med Ronaldo i forhold til, han er ikke lige så god, det er ikke det, jeg siger, som Ronaldo i sin prime, men han er den der spiller, du faktisk skal spille op på. Han er den spiller, du skal, ligesom Zidane sagde, give bolden til Ronaldo, så scorer han. Det var pretty much det der er spillestil. Men der er ikke noget på midtbanen, der ligger og... De har 2 eller 3 spillere, Mbappé, Vini og Valverde.
Bellingham er også god. Han er jo ikke det der. Jo, hvis han bliver spillet Hvis rigtigt. han rammer sin form, så gør så. Men han bliver heller ikke spillet rigtigt. Ja. Det er Lige det, der PT. er. Men ved du, hvad der er med Real? Jeg føler, der er mange bærende kræfter. Folk, der har været der i lang tid, som har fået for meget ansigt. Ja. Alle de der Valverde, Carvajal, Vini, de har været der, de snakker for det fylder for meget. Men det er De også bliver nødt fordi, til at der rense ikke lidt er, ud, der den er ikke trup. ro i deres omklædningsrum. Der er ikke en træner, der går ind, og det kan være, når Mourinho, hvis Mourinho kommer, at han gør det der. Fordi der er ikke nogen, der snakker sådan der til Zidane eller Carlo. Mourinho får styr på De det. skal nødt til at have en, der... Det er det, jeg siger. Jeg tror, Mourinho kommer, og han får styr på det, bro. Ja. Det tror jeg. Fordi det er det, Real Madrid har brug for. Hvor det sejl på Real Madrid, om I ved det eller ej, det er kongeklubben. Det er det. Ja, Vi er nødt til at adressere det. Vi er nødt til at skibe det. Det er den største fodboldklub i historien. Nej, Det er det. Jo, det er, Marco. De købte til kongen. Nej, De købte til navn. kan du okay, ikke sige. det kan du ikke sige det, bror. De har vundet 15 Champions Ja, League, bror. præcis. Altså ærligt, de har vundet fucking 3 træk. De har vundet... De har bror, flest titler. Real Madrid, Ja, Real Madrid, bror. du kan ikke- At de ikke går hen og vinder et trofæ i 2 sæsoner, det er en kæmpe skandale. Det er ikke bare en skandale. Første sæson var en Du skandale. kan også godt mærke det. Du Bror, kan godt mærke også det. bare læg mærke til Real-fans. Du hører dem ikke snakke fodbold. Du ser dem ikke, bror. De vil ikke engang spille. Kig på Bertram, bror. Han græder, bror. Forstå mig ret. At folk, bror, de har det dårligt. Og det er det, jeg mener med, at Real Madrid har bare et krav. Men 40 millioner, jeg tror, det er fandme mange, der har underskrevet. Hvad Jeg er med en af 40? Den kommer op på 87 eller sådan noget. Ja, for lad os lige. Fordi det er ikke sikkert, at folk ved, hvad vi snakker om. Der er lavet en underskriftindsamling til Mbappé at få out. Mbappé ud. Og det er fuldstændig vanvittigt, at der, hvad siger du, 86 millioner? Jeg tror, det var sådan noget 87. Der har skrevet under. Jeg står for 200 af dem. Så. Ja. Og så er der måske 20 millioner Barca-fans, der har skrevet under. Okay, men må jeg sige noget? Han svarer faktisk rigtig fint, Mbappé. De interviewede ham jo efter. Hvor han var sådan, hvad så, du ved? Ja. Hvordan har du det med det, alt det der fansebur? Han sagde, det er Real Madrid, det her. Men jeg synes jo også, at hvis du kigger på Mbappé, han er jo faktisk meget rolig. Han er ikke ligesom Vini, den der laver drama. Og Jamen, han skriger lavede lige en her i weekenden jo, hvor han gik ud og sagde til journalisterne, at Balloa siger, at fjerdeangriber i Real Madrid. Nå, det er rigtigt. Hvad er det for noget gud at sige til journalister? Altså, du må bare lave mere drama jo. Jeg tror heller ikke, indtil han lavede den der. Perez, han er presset, Shababs. Ja, han er lige udskrevet valg. Hvad? Han er udskrevet valg. Han har udskrevet valg, han er presset, bror. Real Madrid er en presseklub. Han og... banner til journalisterne, Og kalder der dem var en kvindelig journalist, han ristede også. Ja, altså, du vil ikke skrive fodbold, fuck ud derfra. Det er sygt. Han er sygt sagt. sygt, bror. Han er rigtig han er en kæmpe del af Real Madrid's Ja, historie. han er jo total, Han er jo skabt Galacticos gang på gang. Han har jo nosser. Han har, altså lad os sige, hvis han var træner, de ville ikke svare ham igen. Nej, Han er sådan en type. Så du kan også, hvad han gjorde med Real Madrid Bayern München? Hvor han sådan der gik ned i omklædningen, så sagde han gjorde sådan der, altså han gik ned og sagde, Arda, gå lige ud herfra. Og så ved man ikke, hvad der skete derfra. Grunden til, at han sendte Arda Güler ud, er fordi Arda Güler gjorde det sindssygt i de kampe. Ja. Men det er derfor, jeg starter ud med at sige, 10 sekunder stillhed til Real Madrid. Men hvis I fortæller mig, Mbappé, jeg siger det nu, Mbappé er ikke problemet. Det er han ikke. Men det kan du se på PSG. De er i gang med at vinde Champions League back-to-back, siden han gik smuttet. De har aldrig vundet mod ham. Han har Messi, Neymar og Mbappé. Og I kan se, Messi faktisk var dårlig på PSG. Nu har jeg har lige set nogle stats. Han har en bedre sæson, end Dembélé havde under sin Ballon d'Or. Ja, men så den det var 3 spillere, der ikke gad at løbe. Nej, jeg forstår dig, men det er derfor, jeg siger til dig, Mbappé er jo et problem. Hvis det hold, du smutter fra, går hen og vinder back-to-back Champions League, og det hold, du tager til, som er verdens største klub, som I kalder den, ikke vinder noget i 2 år, så er du et eller andet. Men må jeg sige noget til hans forsvar? Ja. Han er kommet i en Real i en tid, hvor de ikke spiller dominerende fodbold. Det er meget sådan noget uforudsigeligt. De skyder den bare op i angrebet, så skal de score. Men bro, han var jo ham. Hva? Han var jo ham. Ja, men han er jo kommet i en tid i Real, hvor det ikke har været kontrollerende fodbold. Jeg forstår hvor der ikke dig, har været styr bagved, og så bare lige spille den op til de op. Da Mbappé kom, rystede fodboldverden i Real Madrid. Ja. Fint nok, første sæson, de gik trofæløse. Andet år, da de hentede Xabi Alonso, wallah, jeg ringer til ham og sagde, vi er på røven næste år. De river det hele over, fordi han har lige lavet det der med Leverkusen, unbeaten, tabt en kamp. Jeg tror stadig, at Xabi Alonso kunne gøre det. 100! Han skulle aldrig være fyret. Xabi Nej. Alonso havde tabt en La Liga-kamp, da han bliver fyret. Hvad fuck er det for noget? Hvad er det for noget fodbold? Og så lægger de Arbeloa ind, den mest hadet spiller, udover Mariano Diaz for Real Madrid. Men det siges så, at han havde tabt omklædningsrummet, så det er igen det der med... Han fik nummer 7 på et tidspunkt. Mariano Diaz, de sådan satsede på Mariano Diaz, men jeg kan ikke sige så meget. Vi satser også på Luke de Jong. Det er det sygeste. Men han hentede et mesterskab. Ja, det gjorde han. Han gjorde det. Det gjorde han. Skal du ikke glemme, han hentede det. Ja, det er rigtigt. Jeg glemmer ikke, når tårhylder han lavede det, bare så de skruede til 3-2. Verdens bedste Han klub. hentede den. Gutter, vi er også nået en tid nu, hvor det er en sørgelig tid, mand.
Vi skal sige farvel til nogle par spillere. Mange spillere. Mange store spillere. Mange store spillere, og det kalder vi ugens farvel. Ja. Og lad os starte fra toppen. Lad os starte med Lewandowski. Og ærligt, lad os takke ham for alle de flotte mål, han har lavet. Og den angriber, han har været, fordi Lewandowski var en af de der rigtig nier. Kan du føle, han har altid været rigtig nier. Altid. Han har altid scoret mange mål. Altid scoret mange mål, og det var faktisk sørgeligt at se Barcelona i går spille. Ja. Den måde, man prøvede hele tiden at spille op på ham. Jeg vil gerne have han scoret, faktisk. Han prøvede jo. Han var rigtig dårlig. Han har bare fået dårlig i sæsonen, Jenkins. Og alligevel vandt vi La Liga. Det er det, men hvis du kigger faktisk på tillykke, hans... bror. Tak skal du have, bror. Hvor det? Tillykke. Du gider ikke at sige tillykke. Du har en Real, du gider ikke at sige tillykke, hvad vi har vundet mesterskab. Hvad er du for menneske, bror? Vi har vundet mesterskab. Det var et nemt mesterskab. Hvordan kan det være nemt? Du skal tænke på Barca i en tid, hvor de skylder alle penge. De har gæld alle steder, og alligevel, de vinder stadig. Jenkins, hvordan det kan ikke være lige meget. Jo, hvorfor? Nej. Penge er meget afgørende i fodbold. Ja, 100%, men det er jo lige meget, de har jo deres hold, det de har. Ja, der er jo intet med penge, det er jo ikke, fordi de mister deres spillere. Hvor mange unge spillere fra egen række, de har taget frem. Hvor Ulla Messia og Barcelona har været Milan jo. Hvad? Uden Barca's ungdomsakademi. Nej, jeg tager intet fra de spillere, de henter ind og sådan noget, og vi kan måske snakke 3 sæsoner siden, der var de sådan, fordi de havde så mange unge spillere, der skulle, og de er blevet stabile nu, så de har et rigtig godt hold. Men at sige sådan, skal jeg lægge mig på knæ, fordi jeg har vundet La Liga? Tillykke, det er flot. Skal jeg bare sige tillykke, bror? Tillykke med La Liga. Det er bare sige tillykke. Det er længe siden, vi har haft et trofæ, bror. Men lad os lige... Bare sige tillykke. Lad os lige... Slap af derovre. Slap af. Lad Vi kommer ind på det. Men lad os lige hylde ham. Han kommer til en klub, der er faldfærdig. Der ikke har nogen penge. Der spiller helvedes til. Der er ikke et system. Han kommer, hvor han primer faktisk i Bayern, og han kommer til klubben, bro, ikke? Han er redder os jo. Han vinder 3 ud af 4 mesterskaber. Han vinder 7 pokaler på 4 år. Men også hvis du kigger på det faktisk. Hvis du kigger på, hvor mange mål han har scoret i kamp, han har scoret fucking mange mål. Hyggelig statistik. Men jeg vil også gerne sige, at Lewandowski var også ude at sige, vi sviner meget til, bror. Ja, vi sviner meget til, man bruger det, fordi vi kræver rigtig meget. Barcelona-fans kræver rigtig meget. Altså i går, det var rørende at se ham. Jamen, Marco, vi er jo vant til at have verdens bedste fodboldspiller på vores hold. Vi er jo vant til at vinde. Vi er jo vant til MSN. Vi er jo vant til alle de her ting. Det er jo selvfølgelig krakeleret, når det er, vi får en angriber, der ikke scorer mål, som har scoret mål, men ikke scorer i nogle store chancer. Al respekt til Lewandowski. Han var ude og sige noget rigtig smukt, som jeg gerne vil holde fast i Elastico. Barcelona er der, hvor de gerne vil være. 100. Og jeg er enig. Nej. Hold nu op. Hvem er alle de her parter, I spiller? Jeg er enig. Hvis du er enig, så er du ikke enig i, at Barcelona er en af verdens største klubber. Det er du ikke. Fordi Barcelona kommer aldrig til at vinde Champions League med det hold, de har nu. Det er slet ikke bredt nok. Men I har ikke en angriber. Men Jenkins, det er det, vi mangler, Jenkins. Det er også derfor, vi siger... Okay, så det er kun det, I mangler? Nej, en angriber og en midterforsvar. Intet andet. Ja, men Jenkins... Intet andet. Det er 2 positioner, vi er ude på. Men bror, vi har ikke været langt fra. I mangler også en venstre bak. Hvem har I? Cancelo, man. Han stopper nu, jo. Nej, jeg har snakket med ham for længe. Men Jenkins, du stopper nu. Bror, 2 sekunder, må jeg lige sige noget, Shababs? Jenkins, Barcelona, bror. Hvad snakker du om? Vi er med i Champions League hvert år. Vi konkurrerer. Vi var i semifinalen sidste sæson. I år røg vi ud i kvartfinalen. Jamen, bror, du så kampen, bror. Vi får rødt kort. Det er ikke, fordi vi ikke er tæt på, bror. Vi er der, hvor vi skal være. Jeg føler stadig Barca, de har ikke en bred trup. Nej, det har vi ikke, bror. Men det får vi stille og roligt. Men du skal have en bred trup for at vinde Champions League. 100%. Og kig på de 2 hold, der er i Champions League-finalen. Så var han ikke med. Han var ikke med der. Han var lige så snart de mister Rafinha eller Lamine, så går det ned. Giv Barcelona en midterforsvar. Vi vandt over Real Madrid. En klasse midterforsvar, og hent Osimhen, ikke? Sådan der. Bror, hold nu kæft med det Osimhen. Vi kommer nyt sted, bror. Men så Osimhen hele tiden. Men så lad os lige gå tilbage til økonomien i det, fordi du siger, økonomi har også meget med fodbold at gøre. Du siger bare, at det vil være... Men jeres økonomi er jo også helt sejlet. Hvordan skal I købe en luksus? Men Jenkins, det formår vi at gøre alligevel. Ja, det har I gjort. Så derfor tror jeg på, at vi godt kan få en Bastoni ind. Jeg tror godt på, at vi kan få en João Pedro ind. Jeg tror godt på de her ting, når det kommer frem. Deco og Jean Laporta, jeg ved ikke, hvilke kviklån de har taget, bror, men de skal nok sørge for det. Og jeg blev ved med at sige, at vi er tilbage på 1-1. Fuck, bror, Barcelona er jo der. Shababs, har I glemt, hvordan vi spillede for 3 sæsoner siden? Vi røg i Europa League 2 sæsoner i træk, bror. Vi var ude til Europa League, bro. Men det var jo, fordi I havde det der ungdomshold. Det var det, jeg lige sagde. Det ungdomshold er ligesom stabiliseret nu. Men I har stadig brug for de der stjerneangriber. I kommer aldrig til at købe en stjerneangriber. I kommer ikke til at købe en Alvarez. Men det der er med Real og Barca, ikke? De kan altid hente en spil. Folk vil altid skifte til Real og Barca. Ja, men hvordan skal du få de der? Så skal du lave de der free transfer.
Ligesom en Mbappé. Kan du Nej, følge men mig? Jeg tror, der er lidt parter. Der er ja, lidt. men de kan godt... Der er lidt. Sidste år, Men har du set priserne? og Olmo, der kom til han var en dyr herre, han var ikke Men billig, lad mig også Olmo. lige sige, Jenkins, vi vandt altså over Real Madrid, og så er jeg ligeglad, hvad du siger med, at Real Madrid er faldefærdige. Nej, ja. Men vi vandt over dem uden Rafinha eller 100. Altså, det gjorde vi. Så det er ikke fordi, at... Jeg synes... Jeg er bare så fan. Jeg synes, vi er der, hvor vi skal være. I ikke der, hvor I Vi skal har ikke være, vundet men I er på Champions League i vej, I er 11 på år. rette vej. Vi har ikke vundet Champions I er på League. rette Ja, vej. præcis, bror. Det er sådan, jeg ser det jo. Vi Så- er jo der, hvor vi skal være. Jeg tror på, at vi kommer tættere og tættere på, bror. Så- Vi vinder mesterskabet. Vi er med i alle turneringer. Vi spiller op mod storhold. Hvor vi gør? Det gør vi, bror. Vi slutter Bayern i den her sæson. Ja, men... Altså, Og forstå sige, mig at du ret. er der, hvor du vil være, det havde jeg ikke gjort. Er I? Nej, men det United er også på vej. realist. Vi United er også på vej. Hvad er de røv, Vi er bror? også... Jo, det er. Hvad mener du? Jeg er på rette vej. Men må vi købe har ham heller der. ikke en bred nok trup. Vi Vi bliver skal i købe hvert ham fald der Cisco, bror. Vi skal i hvert fald købe 5 spillere ind Men til skal vi vinde nogle flere spillere, vi der har- så for at Ja, lad os gøre det. Men inden vi går for Barca, bare lige hurtigt, så i Rafinhas høje i går, kæmpe aura. Kæmpe aura. Hvor kæmpe aura. Fed fyr. Han er fed fyr. En mand. Griezmann. Han er en mand. Hvor han har Griezmann. fået sit hår blondt. Så er det Bror, sådan. og han bærer den i stil. Det er mærkeligt. Flætningerne ned, bro. jeg kan godt lide det. Mand. Jeg kan godt godt lide det. Jeg kan godt lide det. Wallah, Hvad hedder det? Vi har også Griezmann, der stopper i Atletico Madrid. Koke også, ikke? God mand, god Koke mand. stopper også. Og Griezmann har jeg lige noget, jeg gerne vil sige til. Jeg ved, han ikke schuffer det, men hvis han schuffer det. Du sagde undskyld til Atletico Madrid, for at du skiftede til Barcelona. Hvor er vores undskyldning? Vi gav 120 millioner euro for dig, og du gjorde nada. Du var fucking khatter. Ja. Du skulle undskylde os, for vi lagde parter ud for dig til at komme i vores klub. Men Griezmann stopper. Det er også sørgeligt, for Griezmann er fandme også en hyggelig spiller, mand. God spiller. Altså, jeg håber på, at de kunne tage Champions League. Atletico Madrid? Og også bare historien om, fint nok, de slog bare så ud, med historien om, at far og søn på banen, Griezmann sidste sæson, du ved. Nogle gange skal man hylde fodbolden. Det skal man. Jeg håber også, Messi-fans håber, at Ronaldo vinder VM. Du ved, det skal jo være for fodboldens skyld, og det har været en smuk historie, hvis søn og far gik og gjorde det på Griezmann sidste. Han har jo aldrig vundet et trofæ med Atletico. Har det ikke også været smukt, hvis Arsenal vinder? De 2 gange... Wow. Ikke. Altså, om I aldrig nogensinde... Det må aldrig ske, men Griezmann, det er lidt synd. De har vundet den 2 år. De 2 år har han ikke været i klubben. Men igen... Men du bliver nødt til at charmere dig ind på nogle fans. Forstår du, men du skal se på om 10-20 år, når han kommer tilbage. Han skal jo acceptere Han bliver Atletico-træner. Bare så skider ham et stykke. Ja, hvor er du syg. Jeg sætter selv en lort afsted, bror. Fuck lad ham der. Nå, skud til Griezmann. Koke også. Koke også. også. Også stor. Koke meget. Også undervurderet. synes jeg. Undervurderet, ja. kaptajn og sådan Undervurderet noget. spiller. Ja. Rigtig god. Stabil. Capitral. Nej, han var god i Ej, nogle det var år. han Nej, ikke. Koke var Han- god, han var bror. god. Koke var Han var rigtig god. god for Atletico Madrid. Han var måske ikke verdensklasse, men han han var var en god undervurderet i hans stabil prime, var spiller. han god. Ja. Carvajal stopper Carvajal stopper, som var fucking den bedste bak for 3 sæsoner siden. i mange år. Men Det har er også, højt har niveau. også vundet alt, han skal. Altså, har han ikke vundet Champions League 6 gange? Jo. Jo. Den eneste, tror jeg, der har vundet den 6 gange. Det er Var der faktisk ikke en mere? hjernedødt, mand. Jeg tror ikke, der er nogen, der har vundet den 6 gange. Nej, jeg tror, det er 6. Modric og Kroos har vundet den 5 gange. Ej, det er faktisk sygt. Modric. Han stopper også nu. Han har vundet mere end helt Barcelona har. Så har vi, Og det er mere end mange klubber har. Faktisk. så har vi Casemiro. Big man. Casemiro sind. Han har også spillet en sindssyg sæson i år. Big Det er man. også bare, jeg kan godt lide folk, der stopper på toppen. Ja. Der er ikke noget skud til Lewandowski, men han er blevet svinet hele sæsonen. Du ved, han har haft sådan en lortesæson, ikke? Så han stopper ikke på toppen. Hvor at Casemiro, han har haft nok en af de bedste Men sæsoner. tænker, ville du ikke have haft ham, var blevet en sæson mere? Casemiro? Jo, 100%. Men er det jeg ikke tror også, han kunne fortsætte en sæson. Men jeg mere tror, med det er at gøre fedt sine for ting. ham, at han lige slutter af på en god måde. Det er det, jeg det er siger, noget- at stoppe på toppen Det er er altid noget fedt. for nu skal vi ud og købe en erstatning for ham og pladsen ved siden af ham. I har jo godt det. Det er jo det største fejlkøb nu. Hvorfor siger du pladsen ved siden af ham? Synes du ikke, Meno er god? Mino er sindssygt. Jeg synes, han er Han er vanvittig. god. Han er Mourinho god. er hjernedød. Men det er hjertet men- død. men- Han men er han skal fremtiden have- United. Prøv lige at lytte. Det synes jeg også. Wallah, Jeg han synes er. virkelig, han er god. Ja, hvad vil du sige? Ja, vi alle sammen lytter, Fint Branko. nok. Han er god, Ja. men han skal have en, der pusher ham. Ved I, hvad jeg mener? Altså, jeg har Nej, han, Han skal presses af en anden verdensklasse. men han kan ikke være så offensiv, fordi Bruno ligger der jo. Det forstår jeg. Så han er men, jo... men han skal presses, bror. Jeg føler, han Jeg kan synes, alt. Han er for ung. god. Jeg føler, Nå, han kan alt, bro. Nej, det der aura, Han er hvor vild, han mand. kan Han er alle god, de han der holder- tatoveringer. 100, det er ikke det. Men jeg føler, han skal have en, der presser ham. Hvad er en, der presser ham, bror? Jeg forstår det ikke. En, der er næsten lige op af ham. Hele Nå, tiden. så hele er der tiden. konkurrence. Ja, fordi han er for ung, bro. Han er for ung. Han er englænder. Han er alt for det der. Men konkurrence er Han altid godt, bror. Det er derfor, jeg Altid. siger, at vi skal købe en i stedet for Casemiro, og en til ved siden af ham. Det er til ham. Bruno, bro, han er... Men han bliver også ældre.
Bruno hvad? Bror, hvis du Bruno er nogensinde sindssyg. sammenligner Pedri med På Bruno min igen, ikke? mor, Så ikke? Bror, hvad er Pedri? Wallah, Hvad lad er- mig sige noget til dig, Bror, bror. jeg Lad mig elsker sige noget til Pedri dig. inde i mit hjerte, men hvad har han Bror, lavet? du skal for det første Hvad har han lavet den her sæson? Jeg skal lige Hvad har han lavet? jeg skal lige sige Hvad har han noget. lavet? Jeg skal lige sige noget. Jeg gør lige en klar linje klar her. Ja. Fremover i Elastico-universet, ikke, der skal du ikke snakke for Barca's vejen længere. Hvorfor, No, bror? du må Moran, du godt. skal, nej, det må Hvorfor? han ikke. No. Nej, bror, man må holde med to hold, James. Ja, Det kan Han godt være, han aldrig ikke må United. holde med hold. Bror, men det jeg må gør- han ikke. Lad os nu bare være ærlig. Så Nej, sidder jeg, så jeg siger holder heller ikke med jeg er to hold. Liverpool-fan. Hvad så? Det må du godt. Jamen bror, kom du ikke Men sjovt. jeg snakker, Jeg vil ikke have, jeg han snakker snakker på tit Barca's vegne. Real op. Det må du Men godt. jeg er ikke Real-fan. Nej, det må du godt. Han skal ikke, jeg vil ikke have, han snakker på Barca's vegne han ikke. fremover. Det er faktisk meget fair, bror. Det vil jeg ikke have, du gør. Wallah, jeg mener det oprigtigt, bror. Jeg bliver sådan oprigtigt sur. Lad mig snakke på Barca's vegne, bror. Fini er der. Ja, lad være med at snakke på Barca's vegne længere, bror. Så lad mig sige noget andet. Bruno Fernandes, dygtig midtbanespiller. Wallah, der er han. Stop med at kalde ham Han er bare ikke dygtig, bror. dygtig. Hvad er det her, men man? Hvad han er er det for slet noget? ikke på min top 5. Respekter Wallah, han er ham. ikke. Men må- Wallah, han er må jeg ikke. Jo, spørge- er han. Jo, Bror, er han. Respekterer ham, mand. Ertrol, hvis du har en Nej. kamp hver anden uge, ikke? Selvfølgelig fucking præsterer du Ej, sindssygt. stop nu, mand. Okay, Bror, så lad os se hele, næste sæson. hele hans tid i United har han Vent, været vent. fuldstændig Men jeg synes ikke, han er bedre end Pedri. Bro, selvfølgelig er han ikke bedre end Pedri, bro. Bror, Selvfølgelig er han hvad ikke bedre har end Pedri, Pedri bro. lavet i år? Pedri er Hvem for- Bro, er hvordan han? kan du sige, Bruno Fernandes er bedre end Pedri? Pedri er ikke kun en midtbanespiller. Pedri er hele maskinen. Bror, Hvad er hans Han er- GA? Bror, jeg er ligeglad med GA, bror. Nå, okay. Jeg går ikke op i det der GA, bror. Nå, Jeg går ikke op i jeg det. forstår under godt. 10. Hvorfor ikke gå op i GA? Vi kan, Den er også under bare, 10. vi kan også bare gå ind og analysere alle kampe, Pedri har spillet, og alle kampe, Bruno Fernandes har spillet, og så kan du vælge, hvem der er bedst. Skal vi? Ja. Skal vi se, hvem der skaber flest chancer? Bror, please, lad os gøre løber det. mest? Please, lad os gøre det. Bror, Lad os se, hvem der sender en mand ind ad vejen. Du vil Du vil ikke. ikke noget den Du vej. vil Okay. ikke. Du vil ikke. Du vil ikke Du vil noget ikke den ud og vej. se, hvem der den her skaber ligger flest nu. chancer. Tro mig. Fordi, bror, til nummer 2, jeg tror, der er dobbelt så langt når ned. United på et tidspunkt, inshallah, får lov til at høre Champions League-lyden igen efter Næste 4 år. år på Næste den der år. lortestadion. Han har kørt den der var På det der Ja, alt for lortestadion. meget. Nej, men Alt de for kender ikke meget. lyden. De kender ikke lyden. Bruno Fernandes kender jo ikke Champions League-lyden. Han har kun set på fjernsyn. Når I får lov til at se fodbold om tirsdagen og onsdagen, bror, ikke? Begge to. Når I får lov til at komme hjem. Du ved, det der aftens tirsdagsbold, det er det fedeste jo. Når I kan sidde og se United og Champions League, og Bruno Fernandes får lov til at spille i Champions League, Premier League, Carabao Cup og FA Cup, så I ikke ryger ud til Grimsby. Når han spiller alle de her kampe, så kom tilbage til mig og Skal jeg sige, sige, Bruno hvad Fernandes Men bror, jeg har Skal jeg set... sige, hvad der- Jeg hvad har der set kommer til at ske? tirsdagsbold, I ved længe godt, der er noget, der Barca, hedder jo. udmattelse. Der er noget, der hedder udmattelse. Ja. Der er noget, der Bruno er hedder aldrig skadet. Bror, Hvor har du fået hvorfor er den han ikke fra? skadet? Han er aldrig skadet. I spiller ikke, bror. Han har jo spillet Champions League mesterkamp. Jamen, Jenkins, jeg snakker om nu. I snakker om nu. Bruno Fernandes for 4 år siden, bror. Der var ingen nogen, der... Han havde skævt tænder. Folk vidste ikke, hvem man var. Jeg snakker om nu. Skal jeg Bruno fortælle dig Fernandes noget? nu. Bruno Fernandes, ikke? Han har lavet 100 mål og 100 assist før Messi og Cristiano gjorde det. Bertram. Så lad være med at snakke om, at han ikke var noget for 40 år Siger du til mig, 4 år at Bruno siden. Fernandes er bedre end Pedri? Kan jeg Fuck se ud på? med dig, Bertram. Du er en god mand. Du er en god mand, Bertram. Prøv lige meget, hvem... Han er også lige meget- Real-fan. Bror, han er Real, FCK Prøv at- og Al-Nassr. Det er det værste blanding i et. Ja, okay, vi er nødt til... Lad os sige til vores seere, her vores elskede seere, skriv en kommentar med, hvem synes I, der er bedst? Ja. Bruno eller Pedri? Okay, men så tag lige den her point. I den her sæson. Ja, Lad os bare- tag den her sæson med. Ja, Tag også sidste år, sidste år. sidste Tag år. alle år med. Pedri er Lad mig bedre. også lige sige noget. Lad mig, Pedri er Pedri er bedre. bedre. Det er han Og lad mig også lige sige noget andet, bro. Husk nu, hvad jeg Han siger. er Pedri er en af Når verdens det bedste er, midtbaner. ja, når I er, I Pedri begynder og at... Vitinha, det er Bror, de du to. ved godt, du får ikke ret, at du snakker højst og hurtigt. Ja, ikke? det kommer fra dig, Det er det, ikke? du gør hele tiden selv. Han gør det selv, mand. Han gør det selv. Det er din natur, bror. Hvad du snakker om. Men nemlig må jeg ikke sige Kom noget. lige med nogle facts. Hvor er han bedre til hvad? Bror, det er så outrageous, bror, at jeg ikke behøver facts. Bare jeg nævner ord Pedri, så er han nummer 1. Bror, Men kig, bror, må jeg lige så sige han noget, nummer- sige noget med Bruno? Stop Han med tager det alle der. frispark, han tager alle hjørnespark, han tager alle straffe. Fordi han det er er jo klart, du verdens skaber bedste flere midtbane. chancer og Bror, flere han assist. er bedre. Wallah, jeg er ligeglad. Han er bedre end Katie Bree. Katie B, Nej, der bro, det er falder han ned og ikke. sprime, Umuligt, bro. det er han Han ikke. er outstanding Men god, mand. Lad men mig hvordan være. Prøv kan- hvad han siger. Hvordan Han kan I- siger, at Bruno er bedre end KDB Prime. Wow. Bror, han har ikke vundet Premier League endnu. Men Jeg er lige meget. Jeg har ikke vundet Premier League i 40 Ja, år. men Det vi handler ikke om Arsenal, det handler om KDB. Det handler om KDB. Bliv på den. Ja, bliv Lad mig på snakke om den. Arsenal lige nu, Bliv bror. på Men den. hvordan kan I snakke en KDB og en Henry op så meget, så Hvem? meget, Det er jo- når Bruno gør det samme? Bror, Altså, bare det at lave hvad har han 20 lavet, bror? Men assist. Hvad har Jenkins, han lavet, du bror? bliver Han har husket, du bliver husket for dine titler om 5-10 år. Ja, 100. Ja, hvis Bruno ikke har vundet et mesterskab om 5-10 år, Hvad så? Så bliver han bare husket som en stor spiller i Premier League, og så ikke mere end det. Men hvis du kigger på individuelle, hvad det hedder, rekorder, Ja. hvorfor er det så ikke sindssygt, at Bruno laver Men hvis- i et skodhold, på et skodhold? Fordi Det Mbappé bliver også Prøv svinet lige til. at- prøv lige at- jeg fanger ham lige. Jeg Mbappé fanger ham bliver lige. også svinet Jeg fanger til. ham det, du lige. har sagt Nej, hele ikke sæsonen. stop. I ligger nummer 3. Nej. Han er færdig noget her. I siger, man bliver husket for sine titler, ikke? Henry bliver husket som en kæmpe spiller. Ja. Det er vi alle enige om, ikke? Hvad vandt han i Arsenal? Man prøver... Han vandt mesterskabet. En gang. En gang. Hvem er det der? 2 gange. Hvem er det? En gang. Der er også forskel. Han har ikke vundet, han vandt 2 gange. Nej, ikke det der U18. Ikke Vandt han U18. den ikke 98, 99? Bror, ikke U18. Ikke det der, han ikke Der spiller. er spiller. også forskel på en Thierry Henry
fra Frankrigs landshold, som kan spille og Han har også præstere. vundet VM. Forstår du? Han har Eller meget på Bruno bagagen. Fernandes, EM. der spiller i United, som spiller i Portugal. Du kan ikke sammenligne det, bror. Du kan ikke sammenligne. Det er to forskellige spillere, bror. Du kan ikke sammenligne Han har det, også bror. vundet EM. Du kan ikke sammenligne det. Bruno. Der er også mange 18-årige. Du er VM, på OL. PSG. Hvad sker der? Du er Facts her, der er facts. Giv mig hånden, Bruno. Hvad sker der? Nå, Men der er facts her. På hvad? Bruno har jo vundet EM. Det er jo et hvor glem. han vinder VM i år. Ja. Hvad så? Men bror, Hvad så? Og så vinder han Sig mig, husker Premier jeg, League. det er for- Du det er kunne jo stadig værre, ikke det der. sammenligne Bruno Fernandes og Thierry Henry. Bror, Thierry Henry er en legend, bro. Du kan ikke sammenligne det, Bruno Fernandes. Du kan ikke sammenligne det, fordi han er old school. Okay. Men du kan fucking godt sammenligne ham og KDB. Ja. Jeg sværger Men, dig. Altså, men, med men, hinanden? ja, Nej. ja, syge hoveder. jeg vil gerne forklare I noget. fejler I går mod I fejler United noget. mod Nottingham Forest, ikke? I fejler noget. Jeg var ude og spille kamp selv, så jeg så i kampen. Det vil tabte være ærlig 7-2. indrømme, ikke? Ja. Prøv lige at Top 7-2. Nå, okay. Bruno Fernandes skaber jo 4-5 chancer, 100%, som de brænder. Hvis Bruno havde haft et hold, hvor at folk kan score mål, bro, han har 40 sidst. Men bror, han får slået til alt. Hey, Mbeumo. hey, Hvad hedder det er han? Premier League. Han har været rigtig dårlig i Cunha. lang tid. Rigtig dårlig i Cunha. lang tid. Cunha er sindssyg. Prøv, God også på sine United chancer. er der, hvor de skal være, hvis du spørger mig. Wallah, Det er de I ikke. ligger nummer Nej, 3. I spiller flot Vi har brug fodbold. for 5 Carrick signings ball, minimum. Old Trafford, der kommer Ja. duftlys derinde. Det dufter dejligt, godt. ja, Det blev et 100. fedt stadion. Det er alt det der. Jeg er Ja, med dig, vi er 100%. på vej. Ved du, hvad det eneste, jeg siger? Vi går lige videre fra den her Bruno Fernandes, Pedri og KDB og alt det der. Jeg vil bare lige hurtigt lægge en sløjfe på. Når Bruno Fernandes spiller Champions League, Carabao Cup, FA Cup, Premier League, alle de her 4 turneringer, så kommer snart. Må jeg sige noget? Okay? Når han spiller alle dem, du lige sagde, ikke? Så skaber han mange flere chancer. Nej, det er det, du tror. Han laver mange flere sidst, fordi han får mange flere kampe. Tror du, han er en Han har profil? kun lavet, Ved du, han har kun haft 40 han er ikke kampe, vant. og han har alligevel lavet Han har jo 20 dages jo mellemrum. flere Ja. kampe Han kan han tage- får. han- Men ud af de 20 assists, der er 11 af dem på sådan noget... Det er ikke, det er på rigtigt. frispark og Det er hjørne. ikke. Det er ikke fordi rigtigt. prøv, Det er Arsenal-fan, men det der. Jenkins, Det der. det er ikke forkert. Arsenal-fan, der siger det der. Jeg siger over der. Det er derfor, alle har ham, bro. Ja. Det er derfor, man har den klub. Fuck det der. Er det ikke svært at skyde hjørnespark? Jo, Er det det ikke er svært at svært, lave? men det er bare for at sige, at når Lad du får være. lov til det hele, Lad være med at han gå skyder ned. hjørne i venstre, i højre og frispark. Kom nu over. Det er Arsenal. Det er rigtig godt. Det Men er ikke derfor, vi... snakke. Det er derfor. Saka bøn Messi. Ja. Lad mig lige sige noget. Bruno Fernandes kan tage til Karibien, blive far med en Madre, komme tilbage og spille en kamp og gøre det igen. Så meget mellemrum har han. Bror, ved du, hvor meget det betyder? Ja. Ved du, hvor meget det betyder, at du har så meget pause Men nu har jeg jo kampe, set bror? Bruno spille alle de kampe, Prøv- og han har stadig været lige så hjernedød. Det er bare det, jeg siger. Wallah, ved du hvad? Jeg har set du ham sidder spille og læser Champions League. Arsenal-fans Koran i lige så vers. Nej. United er lige så Det er vers. Nej. Wallah, ja. Jeg står ikke og Det er siger, derfor, jeg United håber, er I den vinder. bedste klub Ja, nu. det er Jeg står fordi- ikke og siger, det er fordi- vi er der, hvor vi skal Ved du hvorfor? være. Det er fordi, i 5 år har I haft så meget torden over jer, at du kan ikke sige det der. Men bror, I lige har lidt ikke gør vundet du. Champions League Lige i lidt 11 gør du. år. Du siger, I Ja, er der. og de 2 gange, vi vandt 12. var over jer. 12. Og de 2 gange, vi vandt over jer, vi bror. Hvor er det fedt, bror. For så er der Messi og David Villa. Nå, Respekt. okay, Sindssygt Shababs. hold. Ja, Habibi. Lad os lige gå videre. United-fans er lige så lort som Arsenal-fans. Lad os lige gå videre. Jeg tror ikke, folk er enige. Mo Salah. Ja. Mahmoud Stor Diallo. legende. Han er en legende i Premier League. Jeg er med ham hele Araber, vejen. Jeg er med ham hele vejen. Han kommer Alt på det, han all gør. times Premier Leagues hold. Det gør Bruno 100%. ikke. Men ved du hvorfor også? Fordi at Liverpool jo ikke havde vundet i så lang tid. Det var 30 år. Men hold kæft, han har været 30 år. Hva? Han har været skrald den her sæson. Så skrald. Så skrald. Og han har lavet drama. Og... Bror, han har en Det har været lort. jeg fortæller dig, en rigtig araber Ja. mentalitet. Når det går hans vej, habibi alle sammen, vi hygger. Lidt modstand. Nu går der ikke hans vej, han går ud, poster og synes, det er kom rigtig til klart. stadion, jeg hentede min familie, måske det er min sidste kamp. Det er sådan en rigtig arabisk Ja. Bollywood Babel harder, det der. Bror, det er kun drama. Ja. Og det er derfor, fordi Har han I ikke... set det der post, han ellers har Bror, det er skrevet? jo det sygeste. Ja, Og men- 8 Liverpool-spillere. Det er også klamt. Han saver slot. Men han Det er har jo rigtig ret. klamt. Han har jo ret. Ja, han har ret. Og Liverpool vil at beholde slot. Du ved, hvad er det her for en klub? Han vandt Premier League. Men hvorfor gider vandt man Premier så... League, forstår du. Fordi, som du siger, er meget Premier League. han bliver en Premier League-legende. Hvorfor gider man at slutte af? Så, han ved jo, at han ikke skal være der mere. Ja. Hvorfor gider han at slutte af med at sige alle de der ting? Hvorfor gider han at lave... Der er noget med araber, der. Bror, araber. Jo, der er noget med Drama. Cengiz, han vil huskes. Han vil Men stadig... han bliver husket. Ja, Han men var sindssyg. han vil gerne være vigtig. Hele tiden. Han føler, at han ikke er vigtig nok. Okay, kom, nu går jeg ud og laver Jeg tror ikke, Liverpool-fans har det lidt stramt over, at Xabi Alonso valgte Chelsea, fordi jeg tror gerne, de vil skifte slot. Det kommer vi ind på. Det kommer vi ind på. Men man skal huske, Slot vandt Premier League. Ja. Vandt den sidste Det er sæson. Slot Det er vandt. stort for han har Men jeg vil fået så også sige, han fik Klopps hold. Det er muscle Han memory fik for det der, Klopp, hva'? han havde lavet. De store sang Klopp, da de vandt. Men Jenkins, det er stadig svært, man. Det er svært, men det var Det kan lidt du se ligesom... jo. Se på Real Madrid, Det var bror. ligesom, Se da på- Pep
gik for... og hvem var det, der fik den efter Pep? Barcelona, var det Luis Enrique? Ja. Lidt den movie, Ja, jeg forstår det, men jeg tror stadig, at jeg tror faktisk, det er sværere at få sådan et hold, når du får en ny træner. Fordi de har lige vundet. Du skal holde motivation. Bare fortsæt. Ja, Fortsæt det, vi gør. Og i år, han har jo fået hjerneindkøb Wirtz. Lad os ikke... Altså, kom nu, mand. Lad os sige, de har brugt... Frimpong. Du skal jo se... Ja, Frimpong var dårlig, men da han kom, bror. Ja, du ved, hvad hjernet, han er i FIFA, bror. Ja. Jeg tjekker dig hjernen. Du kan prøve at se det sådan her, ikke? Klopp, han går ind og køber Mo Salah og alle de der. Vinder Premier League. Ja. Så kommer vi til Slots indkøb var Isak, Wirtz, alt. Hvad der skete siden det? Ja, de har haft en lortesæson. Jeg tror, han har tabt. De dummer sig så meget med Luis Diaz. Ja. Jeg vidste, det ville ske. Prøv at se Luis Diaz, hvor han er så nu. undervurderet. Ja. Det er faktisk sygt Nej, at han skille får sig ikke af nok med Luis anerkendelse. Diaz, faktisk. Og hvem var det, de købte Gakpo? Men du er jo Nej, Gakpo var der. De sviner faktisk Gakpo meget til, fordi han starter hele tiden ind, men han har ikke... Jeg synes, han er meget god, faktisk. Synes du det? Ja, jeg kan godt lide ham. Så han var dårlig i år. Men Han var de god, alle sammen har han var været god dårlige. sidste år, faktisk. Ja, alle sammen. De købte ikke Ja, Han har faktisk Han har været også god. været Det er okay. synd for ham. Søn, der blev skadet, Han ikke? havde lige de der kvartalspræsteringer. Han er muslim. Han rev Men, sin akillescene Men over. Soboslaj har været den bedste. Sagde du lige sådan til dig selv, at han er muslim? Hvem er? Det er han. Jeg ved, man bare kan Godt tage det lagt. sådan til sig selv. Fuck, mand. Hvad hedder det? Bernardo Silva? Ja. Der snakker vi altså om en legende. Det Der der var- er kvalitet. Der er jo blevet leaget en video, jeg ved ikke, om I har set den, der er blevet leaget en video fra stadionet, hvor Pep render rundt, og der er en masse pokaler lagt op. Så folk tror, at det er Pep, der smutter. Men det er jo bare Bernardo Silvas Silva, pokaler, ja. fordi han Er det det? Jeg tror faktisk, det var Pep, mand. Nej, det er ikke sikkert. Men der er en journalist, der har været ude og sige, at han... Ja, jeg tror, Pep smutter. Han Men de sidste der sæson. pokaler og sådan noget, alt det der afslutning, det er Bernardo Silva. Han har vundet alt, og han har været Og bro, han er jo hjernedødsspiller. stadig god, mand. Hjernedødsspiller. Bernardo Silva. Ja, han er jo stadig Han var god. god Jeg den her vil sige, sæson. ham og Bruno, de to closest spillere i Premier League. Ja, altså ball knowledge, Ah, du ja, kan se det- spillerne. Nej, det er Declan, måske. Prøv at kigge. Jeg kan ikke lade være. Jeg kan ikke lade være. Men Declan er god. Wallah, jeg synes, Supermendi er... Nej. Wallah, Han var god den første halvdel. Mendy. Det er rigtigt, tak. Jeg er nødt til at sige, når du bringer på banen. Jeg tror, starter du med at sige, Supermendi er Lad være med at være overskøb. falsk. Fuck out of here. Han blev skiftet ind. Men han var god den første Og han blev halvdel. skiftet ud i samme kamp, bro. Men han var god den Lad mig første kalde ham halvdel. overskøb, bror. Det er det, der er ikke Men med på det Arsenal-fans. tidspunkt- Det er det, I gør. Men Marco, må jeg tale? Nej. Men må jeg Det tale? er det der, lige det der. Overskøb spiller 3 gode lader mig kampe. ikke tale. Lad være med det der, mand. Er du klar? Men lad mig lige sige det her færdigt. På det tidspunkt, da jeg sagde det, det var jo den første halvdel af sæsonen, der var han god med. Han var jo god den første Bror, du halvdel af kaldte ham sæsonen. overskøb. Træk det Ja, tilbage. men på det tidspunkt, da jeg Sig, sagde du trækker det tilbage. Der er mange ting, du skal Ja, men trække jeg tilbage siger nu. noget lort nu. Træk det tilbage. Han er færdig nu. Trækker du det tilbage? Ja, selvfølgelig, bror. Det er Sherky. Er du klar? Ugens mænd. Nu går vi ind i ugens Arsenal. mænd. Okay? Hvad så? Kom her. Der er Nej, må jeg sige noget? Må jeg sige noget? Inden I starter, må jeg sige noget? snakker du om, bror? Inden I starter, må jeg sige noget? Lad ham lige sige noget. Må jeg lige sige noget? Lad ham sige noget, Har så I kan vundet? flække ham. Nej. Har de vundet? Nej. Det er et. Lad mig sagt færdig. Har I Det er vundet? et. Lad prøv lige at høre. Lad mig snakke. Kom Men her. bror, Barack Snak, lad Obama mig var snakke, lad præsident mig snakke. 7 gange, og IS har ikke vundet. Lad mig snakke. Men de har ikke vundet. Det er et. Jeg tror stadig godt på, at de kan fumble. Og ved du hvad? Hvis de får den, det svarer lidt til AGF, de har lige fået den efter 40 år, bro. Selvfølgelig, de lige skal have den. Forstår du? Ja, sådan er lad det. mig være sådan et svin. Lad mig være en hyggelig, bror. Lad mig være en hyggelig. Største hyggelig. Lad mig være en I ved, hvordan hyggelig. jeg er, forstår Lad mig være en hyggelig. Jenkins, indrøm det. I ved, Lad hvordan mig være jeg en er hyggelig. stavlig, bro. Hvordan var du, bror, da vi lavede Elastico? 100, jeg troede ikke på det. Fumblers, Emirates, men bror, i fucking men bror, de er. 281 dage lå i nummer 1. Prøv at se nu. Arsenal kan vinde det dobbelt, bror. Ej, bror, det er lover dig for en ting. Jeg klipper mig skal og fjerner mit skæg, hvis jeg vinder Premier League. Du er Champions League. Wallah, Lazim, jeg skylder stadig en gør. rejse. Tror han ikke vinder Champions Du League? skylder stadig en Er jeg rejse. rejst? Den er også aflyst. Kan du se? Det er derfor, bror, det er hele Prøv lige her. Prøv lige her. Du- Fint du er nok, de troværdig, vinder. men Men du er bror, de troværdig. vinder ikke, fordi de er gode. De vinder, fordi Manchester City er dårlig. Det er Nej, men der. City er Jo, gode. man. Lad nu være, man. Gå nu væk, man. City i sin prime, bro. Men De er kig, reddet over, prøv man. Jenkins, så må du lige sige Ja, jeg er nødt Arsenal til- vinder. Jenkins, hvad sker der? Ej, ikke meget, Jenkins, du er nødt til at være med, de mand. har været gode. Men prøv at Ja, de har Arsenal har været været gode. Du kan ikke sige, at vi ikke er gode. Okay, ved du hvad? Jeg har også noget andet. Koran i snyder. Prøv lige her. Prøv lige her. Prøv lige her. Nej, prøv lige her. den er jo ikke galt med. Er det den der West Ham kamp? Alle er med mig. Spørg også Bertram bagefter. Alle er med Fuck mig. lige Bertram, bror. Han sidder og siger Petty. Prøv at høre. Åbningskampen i Premier League. Arsenal får et hjørnesparksmål, hvor Le Mans bliver kastet ned. Lad mig snakke. Hvor han går 10 måneder tilbage. Bror, Jeg er videre. Det er samme sæson, hvad er vi videre? Han bliver kastet ned. De har skruer i hvert fald 10 hjørnesparksmål. Men Mahmoud? Lyt. Hvor de river målmanden ned. De river ham ned. Men du må ikke tage fat i hans West Ham gjorde det én gang. Du må ikke tage fat i målmandens Én arm. gang.
Men du må ikke tage fat i målmandens arm. Den er Du må ikke- fair. du må ikke tage fat i hans Den er arm. userveret, mand. Den er userveret, Marco, bro. du er nødt Det er hykleri, det der Premier Du er League. nødt til at lige at trække vejret, og så sige til dig selv, Det er fordi, jeg er bange for, hvad I vil sige, så jeg er nødt til at råbe højt. ja, jeg ved det godt, og man har ikke ret, hvis man råber Du højt. ringede til mig, kan du huske på dagen, du ringede til mig, du sagde, bror, hvis det var sket for United, så ville jeg blive sur, hvis den ikke blev dømt. Det var det, du ringede til mig på dagen. Ja, Du sagde det selvfølgelig. du ringede til mig lige efter kampen. Ja, selvfølgelig. Men jeg forklarede også bagefter, at de har fået alle de her mål. Hvor er det fedt, du har Men, ved I, hvad jeg gjorde men til jeg kampen? forklarer dem det, bror. Prøv, under kampen, ikke? Lige snart jeg så Hermansen gik op, bror, min puls, den var så højt op, ikke? Jeg gik ud af Viaplay, så tænkte jeg, ham der hund, han ringer, hvis de scorer, ikke? Så jeg satte den på fly, så tænkte jeg venter lige 5-10 minutter. Jeg slapper af, går rundt. Jeg kommer tilbage, jeg tænder. Bror, der kommer bare notifikationer, jeg tænker, har de scoret? Så går jeg ind, så ringer han, så sender til mig, bror, de scorede, men de har annulleret. Så tænker jeg blev rigtig. Må jeg lige sige noget, gutter? Arsenal ligger 1, bror. Arsenal er en Champions League-final. Jeg vil også gerne lige sige noget til dig, Artrul. Grunden til, at jeg ikke tror, I vinder Champions League, Det ikke? tror jeg heller ikke. Det er fordi, hvis I kan nævne, vi tager PSG startselver, ikke? Der er kun én spiller for Dreyer. Arsenals trup, der kan starte ind for PSG. 2. Nej. Jo. 2. Nej. David Dreyer og Saliba. Begge midterforsvar Nej, starter. fordi Marquinhos Gabriel er bedre end og... Saliba. Jeg har faktisk også Gabriel. Nej. Jo. Jeg synes Nå, ærligt... vi tager... Gabriel og Saliba er bedre. Dreyer. Pacho. Er det ikke Pacho, han hedder? Jo, Pacho for PSG. Det er der noget, Ja, ikke? jo. Og Koran i undervurderet. Han er rigtig undervurderet. han er voldsom. Han er Marquinhos voldsom. er også god. voldsom. Marquinhos og ham. Ja. Undskyld, Marquinhos Gabriel er de Men gode. Hauschen, det er også kun lige de der 3. Nej, jeg giver ikke 3, jeg giver 1. Det er Ja, dig. jeg giver Nej, 3. i stedet for Safanovski, Jeg giver eller hvad 3. fanden han hedder. Og du Safanov, sagde, at eller Raja var sådan dårlig. Kan du huske det? Ja. Tager du det tilbage, eller holder du fast? Og Raja er PT Bror, du ved verdens godt, den bedste der keeper. redning, han lavede med West Ham, det var mesterskabsafgørende. Nej, han er god. Men han er ikke det der. Bror, han er god. Bror, han er ligesom en kat på Lad målstregen. mig gøre ham på en Courtois, Garcia. Nej, det er han ikke. Heller Garcia. Hvem? Og ved I hvad? Hvem? Ved I hvad? Juan Barca's Garcia. målmand? Og ved Det du hvad synes mere jeg, så han på? er Jeg faktisk. kan ikke udtale navn. Le Mans, Uniteds målmand. Jeg synes, han er bedre, Waller. Lammens. En hvem? Lammens. En hvem? En Raja. Marco, du det synes jeg. Kan du se mig i I ser ikke Deluxe? redninger. det kan Du du. tænker- Skal du se Det er lidt United-fans? delusional. I ser ikke Nå, redninger. okay, fedt. Det er lidt fedt, I delusional. ser ikke hans- Nej, I ser ikke hans redninger. fedt. Det synes jeg, Jo, Waller. jeg ser dem. Raja er lille. Jeg kunne Han se, er- når du gør sådan det, det synes jeg. Så er det bare for at sige Men det. jeg vil give dig en ting. Han har faktisk været god, ham der Uniteds målmand, ham der. Lammens. han er Sindssygt Men er det ikke, Billigt. er det ikke noget, hvis 25 I vinder Premier League, er sådan, jeg bare snydt, jeg ikke giver den der rejse? Det skal du. Nej, Er det ikke noget? Du skal. Det skal du, bror. Kan du huske, Man at er jeg dit tabte den ord. der, en lap hjemme hos Hav, hvor du sagde, at du skal overføre den? Jeg Men vil så gerne giver have det ikke den der Jeg vil lap, gerne- jeg skylder dig. Der er mange ting. Bror, der er mange ting. Du skal holde, hvad du lover. Du skal holde, hvad du lover. Ja, Men prøv at her. Men- Vi har Raja, der kan erstatte Safanov. Den der Champions Og så League. de der 2 meter forsvar. Det synes jeg synes, Marquinhos og Pacho. Men du ved, det er sådan en enten eller agtig. Men Arsenal spiller i dag, Shabab. Ja. Eller se, om der kan ske noget. Det gør det. Mod Burnley. Jeg har set Burnley har jo ikke noget at spille City-fans, for, når bror. de skal Jo. kommentere i Burnley. Hvad har Burnley spillet for? City-spillerne mobile pærer dem, hvis de vinder. Ja, men du skal tænke på City, ikke? De har altså Bournemouth. Bournemouth har ikke Nå, tabt tror en du, kamp der har i noget? 12 Og de har selv år. noget at spille for Bournemouth. De tabte sidst til Arsenal den 3. januar. Det er rigtigt. Altså, Jeg det er bare forstår. for at De sige... har også slappet af i 10 Men har- dage. De Hav, har slappet af i 10 så du den dage. her laden Dit Waller, vildt som om jeg har snakket med Ja, hende. som om jeg sidder og tænker over, men Burnley har jo ikke noget at spille for, Ja, bror. men jeg tror ikke det. Jeg tror, Jenkins, jeg forstår godt det der med Bournemouth, men jeg tror... Vi er jo nødt til at lære den at sige over det. Jeg forstår. Bournemouth er jo vanvittigt. Jeg tror, det er et hold, der spiller i sådan en 4. række England Bournemouth FC. Prøv lidt. Jeg tror oprigtigt, at City spiller sådan, sender parter til Burnley-spiller, hvis de vinder. Jeg tror oprigtigt, sådan, Der er ringer noget med hinanden op. snakken. Måske. Fordi dengang var De det har åbenlyst. Men Dengang ved du, var hvor det kan være Hvor- farligt? Det er, hvor de er jo rykket ned, så de kan spille frit. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Men apropos City, Shababs. Mm. Eller de skal også have den. Det er en De vandt maskine. FA Cup. City. De har vandt Carabao Ærligt, det er en Cup. maskine. Ikke for noget. De har 2 års spiller. De har årets indkøb. De har 2 Semenyo, års han er- spiller. Jamen også Shaki, bror. Shadke også var god. Xhaka er sindssyg, men at hente en Semenyo i januar... Også Margay. Margay er også. Margay var også, sindssyg. ja. Jamen, han har ikke været så god, synes Jo, jeg. jo. Det er fordi den ene kamp, Margay, de han siger, han er måske på årets hold, bror. Hvordan har han ikke været god? Nej, jeg tror ikke, han er. Shaki. Margay? Jeg tror, Shaki vinder Ballon d'Or næste år. Det er for Vi hører tidligt noget at sige. skørt med Ballon tror jeg. Ballon d'Or. Så skal de vinde noget i hvert fald. Ja, det tror jeg. Jeg tror, City de kommer med hele armen. Hvis Ja. Guardiola bliver... Ja, det Hvis tror jeg ikke, Guardiola han gør. bliver, ja. Hvis Guardiola bliver, så tror jeg, at City kommer med hele Jeg armen. håber jo fra mit hjerte, at han ikke bliver. Prøv at For den jeg er- tror, de Pep. laver bak. Ja. Jeg vil jo rigtig gerne have en drab. Prøv at den her Ja, ting. det er træt af- det. Det er det. Han Men skal man- bare skride, mand. Hvis Dembélé Han er vinder alt for Champions god. League, som vi alle forventer, hvis Frankrig de er jo favoritter til at vinde VM, så har han vundet 2 VM, 2 Champions League, og får han også Ballon d'Or 2 gange.
Er det en vanvittig undervurderet Så er jeg ked spiller? at sige noget, ikke? Altså. Så er jeg ked at sige noget, ikke? Han er lidt op over de 2 drenge. Altså sådan pokalmæssigt. Jeg ved godt, Og de har hvor vundet hvem? drengene. Hvem er Hvem er drengen? drengen? ikke. Christian Messi? Ja. Umuligt, bro. Bror, 2 VM. Ja, men bror, han har 6 Ballon d'Or. Nej, jeg ved det godt. Men 2 VM. Jeg forstår godt, hvad du altså siger. et VM Jeg forstår godt, hvad du mener, Et VM jeg er ved. lidt større end 2 Ballon d'Or. Det er den. Ja, ja. Et VM. Ja. Men To VM. Tyge Ronaldo også. Prøv lige 2 VM. Ja. 2 Champions League. Og 2... Det er vanvittigt. Men Marco, bare det er det? mange forudsigelser. Nej, og 2 Ballon d'Or. Du ved... Nej, men Ej, bror, der er det stor chance. Bror, For hvad? chancen er jo For han- mere end Champions League er 50%. stor. Champions League er Også stor. VM. VM er også VM. stor. Det er nok, VM er, det er nok bror, to alle år som favoritter. favoritter. Ja, jeg ved Nej, jeg tror Spanien. Shababs, I skal Alle ikke... kan Er skille. det det? Ja, det tror jeg. I skal ikke på VM, bror. I skal altså ikke undervurdere Irak, mand. Bro, det er aldrig det samme. Tjekker for visum. Der er 5 spillere, der ikke er Ja, klart nu, Shabab. Det er jo klart, bror. Det er et land, der er på vej frem, jo. Så du? Plus, folk har skrevet også forkert, hvad de skal og sådan noget. Det er fordi, Men lige tilbage til City, ikke? Bror, wallah, giver dig 20 lapper, hvis I går videre. Jeg svarer på min Gud. Kan jeg få en 10 af den der? Du får en 10 oveni. lad os ved. Ja. Jeg har giver dig sagt, 20. Jeg giver dig 20. Jeg vil ikke have noget. Jeg vil Irak ikke kommer have til at spille, de kommer til at tabe til Frankrig. Jeg vil ikke have noget. Sensationelt. På en eller anden måde. Okay? De vinder ikke mod Det er det, vi Senegal. over en år. Nej, Senegal vinder de ikke mod. Okay? Det er den sværeste gruppe. Vent. Senegal dødens gruppe. uafgjort. Senegal uafgjort. Og vi bliver snydt, men den bliver uafgjort. Og Norge vinder vi over Frankrig til, vi går videre som to. Har du set Norges hold? Men De er så gode. De er gode. De er sindssyge spillere. Men I har aldrig tænkt over det der med Dembélé, vel? nej, faktisk. Jo, jeg tænkte over den forleden, for Sygt nok at de har tænke lavet over. sådan et billede, hvor alle de der, Ja, det er hvis sådan, det var. ja. Men Han er jo deroppe, Jenkins. han er på pokalmæssigt, men jeg synes jo også, der er mere Ja. end 100 spil. pokaler. Ja, du ved. absolut. Men, Han er jo ikke der spilmæssigt. Han har vundet Ærligt, årets det spiller er med han 9 ikke. starter i pre. Ja, ja, det- er ja, sådan der. præcis. Det er Endrik har spillet flere minutter end ham, og han kom i vinterpause. Ja. Jeg ved det godt, men Men hvis du, store kigger pokaler... hvis du kigger på et billede af hans pokaler, så Hvor er det jo... han kan sidde, vanvittigt. han Merino kan blev principielt skadet i sidde med januar 2 måned, gange ikke? VM. Ja, det, To gange VM. vanvittigt. Så Merino bare blev skadet VM. i januar måned. Det er vanvittigt. Forstår Han har, du? været, Det er han har haft vanvittigt. mere Stort spilletid end Dembélé i år. Hvem? I ligaen. Merino. Han blev skadet i januar. Han har spillet flere minutter i ligaen end Dembélé. Han har ikke spillet en skid. Han har spiller startet jo 9 ikke. gange, ja, som du sagde. Ja, det er Hollywood. Men Men ja, problemet det er, er at Dembélé stort har at vinde bare... 2 Ballon d'Or og 2 VM, men det der, lad være med at sætte den op mod de der to. Bror. Det er ikke bare stort. Det er det største. Jeg forstår, To godt, jeg VM. forstår, hvad du mener. Og ved I hvad? Han kan nå at få et EM. Hvad så hvis... Nu spørger jeg tror, det er det Hvad så, samme. hvis man tilføjer et EM til den her pokalskab? Hvad så? Det er andet. Men han er så det ikke ikke... større end dem? Her Hvor er alt er ni, han relativt. har også 2 Ballon d'Or og 2 VM, har han ikke? Hvem? Er han jo? Er han ikke? Jo, Jo. ja, hvad er han? Jo, Men to. han Han har vundet- ikke Champions League. han har ikke vundet Han har ikke Champions League. Han er det var den det, yngste jeg fandt ud Ballon d'Or-vinder. Ja, det ved jeg. Ja, men det vil jeg godt beskide. Hvis Dembélé får de... Jeg hader ham som pesten, det er ikke det. Men hvis han får 2 VM, 2 Champions League, og principielt måske et EM, bror, så er han den største fodboldspiller, der har været pokalmæssigt. Nej. Jo. Nej, det er Han er i hvert fald den spiller, der har vundet. Det er Messi. Det er Messi. Det er Messi. Hvordan er han det? Men jeg forstår godt, hvor du Lad vil os hen. sige 2-2, ikke? Så er du Ja. på 4. Bror, du kan 8. Han har 8 Ballon Han har d'Or. 8. Altså, det er bare for at sige... Han har også flest Bro, pokaler et med. VM er, for mig et VM er måske sådan Ja, ja. 4 gange Den har Ballon d'Or. Messi også vundet, jo. Ja, okay, 1-1, så får han 1. Ja, den er det. Også den Messi er- har vundet den er VM, lidt bror. krænkende. Nej, han har også Ja. vundet Copa America, Messi, skal du Hvor vide. forstår du? Messi er den største. Han er god, bror. Der er ikke noget. Han er den største i Så forhold Ronaldo, til eller? Så pokaler. Ronaldo, min bror. Ja, det er han. Helt sikkert. Lad os sige, give den op for AGF, Shababs. Wallah. Ja, voilà. Ja, det, Det var fedt, de vandt. det er 40 tillykke år. til Aarhus. 40 40 år. Jeg tror, år. det er rigtig fedt at være i Aarhus. Jeg er med rigtig de her ked af, dage, jeg ikke er og bo der. i Aarhus, og lejligheden er også stedet i Aarhus. Men det er bare lige en uge. Det var den der Det uge, er der var hjernedødt, fed. at det også går ud over sådan aktierne i Aarhus. Men AGF har vundet. Det er kæmpestort. Tillykke med dem. Ja, det stak af. Det stak Jeg har af. en Ja, ven, de der var fortjente det dernede. også, bror. Jeg har en ven, der var derude i nat for Aarhus. Bror, jeg har ikke set lignende. De Jeg fortjener er det. ked af, at jeg ikke er der. Altså i Aarhus. Ja, Bror, det de var rigtig tæt på Bror, smiden. man siger, du er større end EM 92. måned, de fejrer det på i Aarhus. Det tror jeg ikke på. Ja, Jeg forstår det er stukket Er det ikke første gang, de har vundet? i 40 år. I 40 år. De har vundet før, men det er 40 år siden. Jeg tror heller 40 ikke, de år, har det er vundet. meget, bror. Ja, det er 40 år, Så altså, er det før, vi blev født. fuck, hvor sygt, mand. Det er sindssygt, men tillykke, de fortjener Og også det, bror. fordi de havde ikke det der... Der er også en smuk sygt historie. hold, Ham der, det hvad hedder han, angriberen? Patrick Mortensen. Ja, det er hans sidste sæson, og der er mange ting, der Det spiller er bare synd, de spiller på det der Vejby, ikke? Eller Valby, Dalby, eller hvad det kalder det. De spiller jo ikke på deres eget stadion. Nej, men Nej, det er under CS renovering. Park, det er under renovering, ikke? Ja. Der er der klar til Champions League. Nej, de skal spille i Randers. Champions League? Mm, Mener du det? ja. Fuck, Selvfølgelig hvor kursion. nederen, mand. Ja, de har rigtig noget til Og over det bliver ikke dernede. klar, eller hvad? Nej, de skal spille det i Randers. Nå. Det er Men prøv at rigtig tillykke synd. til AGF. Tillykke, mand. Og det Ja. sygeste er, at Brøndby vinder 3-2 i går. Det gør, at Brøndby Ja, skal mod møde Midtjylland. FCK På torsdag. på torsdag. Og Sindssygt om Hvem vinder? Conference League.
Det er på Brøndby Stadion, ikke? Men FCK... FCK, de sejler, mand. Nej, i de er godt pokalen? kørende. Hvad mener du? Hvordan godt kørende? Så du dem i pokalen? mand. De tabte mod... Jeg har aldrig set FCK spille så defensivt. De var så dårlige, Det var mand. forfærdeligt at se. Ja. Shabab, vi har den der blå hak. Kan I ikke få Men nogle billetter til to den der sekunder. kamp? Det er Brøndby, de møder. Brøndby har aldrig sejlet så meget. Nej. De vandt i går mod Ja, ja, de Midtjylland. vandt Nå, men lige det er bare på- for at sige, at det altså... Men du ved, det er jo... De sejler begge to. Jeg tror, Så det er en 52-52. mand. Hvad var det, de kaldte den der FCK-fans? Hvad var det, de kaldte Brøndby Stadion? Hjalte Park. Jeg læste sådan, de skal spille i Hjalte. Jeg tænkte, hvor er det derhen, bro? Skal de spille Sønderjysk, eller hvad? Jeg kunne da kigge af Hjalte Park, så det er et kælenavn, de har lavet, fordi Hjalte Bo Nørgaard De spiller allerede. scorer til 1-0. De spiller her den og 21. fik pokalen, ikke? Det er om lidt, mand. Ja, Det er på torsdag, bro. Skaff lige billetter, ja, mand. Det kom nu, Uden at bro. det Hvad der sker hak, der, mand. mand? Er der ikke et hak? Ugens, Brøndby Stadion, det er... Bror, jeg er bare fan. Jeg har Det er slet ikke jo- noget med movien at gøre. ugens mesterskaber. AGF. Vi Gala. har Gala. Gala. 4 år i træk. Alle finder fans var sådan, det er i år, vi vinder, bare. Ligesom de gør hver år. Og jeg har ikke vundet siden 2013. Og vi glemte at hylde en spiller, Ola. Icardi. Han stopper af. Han stopper af. Nej, kæmpe. Han er kæmpe legende i Gala. Altså folk siger, de elsker Icardi Han er kongen i mere Gala. end klubben. Det er sindssygt. Så meget elsker Icardi i den klub. Han kom til og har gjort, at store navne vil komme til klubben, og han er en kæmpe... Altså, bro, Han var ikke en af de første, der kom. jeg har en ven, ham Du der skal også tænke på, prikker... at Drogba var Ja, ved du, Snyder men var han kom, og så er der jeg kommet forstår dig. tilstrømninger. Ja, det Jeg har en er- ven, ham der prikker lidt til at tro, han er jo kæmpe Gala-fan, jo. Ja, præcis. Shabab, så skrev til mig. Han... de skrev alt vel til ham. Jeg får sådan en besked af Monika, mand. Jeg ved, jeg kan finde de fællesvenner med Marco. Ja, den er jo helt gal, jo. Alt vel. Det er sygt. Ja, hvad siger du? Jeg vil bare sige. Bare Gala har prikket, hvad... Nå, ja, Icardi, hvor meget de elsker ham, bror. Han er kæmpe. God mand. Tillykke til Gala. Tillykke til Celtic. Celtic. Nej, Jeg synes Der ikke skal vi lige tillykke. snakke om, bro. Jeg synes ikke tillykke. Hvad er det, der skete? Fordi jeg ved ikke, hvad der... Jeg er ikke Skal vi snakke om kampen inden den sidste kamp? Ja, Den står 2-2 eller 3-3. ja, Bror, de får verdens sløjeste straffespark. ja. Og Hearts ligger nummer 1 der. Ja. Ja, og du ved, hvis Celtic ikke vinder den der kamp, så er de mestre. Ja, Hearts, Så ikke? får Celtic straffe til sidst. Det er forfærdeligt at se på. Og, Der er hvad, ikke straffe. og de sidste 30 år er det kun Celtic og Og Rangers, Gennem det, jeg der har læste, vundet. jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg læste, Celtic har Skotland. fået 12 ud af 13. Jeg ved ikke, om det er en eller anden fake news, men det læste jeg. Men til deres afgørende kamp, de møder, det er jo fedt, de møder jo hinanden til sidst. Ja. De får, det står, Hearts kommer foran, 1-0. Så får Celtic det sløjeste også. Sådan, hvordan kan der Tynd være straffe her? Meget tyndt, men de får den, fint nok. 1-1. Hearts vinder jo stadig ligaen på 1-1. De får et offside-mål. Det er da sygt. Jeg har ikke set, jeg sendte det til jer jo. Jeg har ikke set linje. Halvdelen af hans krop er over siden, men ved du hvad, de måler den fod til fod. Men hans hoved kan jo også hætte jo. Alt kan gøre det, men de får målet. Det er det vildeste, jeg har. De gav dem. Og de taber 3-1. Jeg synes, det er så synd. Ja, til sidst, der var ikke nogen mål. De har været på førstepladsen i sådan noget 200... Du ved, at Celtic har været på førstepladsen en dag, og det var den dag, de var den Men Celtic har været dårlige hele sæsonen. De har de kæmpet vinder sig tilbage. mesterskabet på den der en dag. Det var første gang, de var nummer 1. Det er sådan gør store klubber, også City. Arsenal var på førstepladsen 400 dage. City var på førstepladsen 200 et eller andet dage. City har 4 mesterskaber, I har 0. Ja, men bror, det er pep. Store klubber, eliten. Men det bliver de lige om lidt, jo. Men jeg ved ikke, lad os snakke om det, når det bliver. I kan ikke snakke, hvad det bliver. Vil du hellere sådan konkurrere 1-2, eller vil du være nummer 3 i år? Hvorfor noget 3? De røde til Grimsby. Men bror, Jamen, jeg glemmer vil Grimsby. sige, i forhold til, at vi lå i december måned 7, Rigtig flot. så 3 er fint. Det er rigtig flot, Jeg siger det bare. men 1 er også fint. Men Forstår du, bror, hvad jeg mener? Nej, jeg har aldrig... Jeg giver Jeg siger respekt. bare, hvis I havde været nummer 1, der havde været om, hvis scenariet var omvendt, så havde jeg hørt på jer hele sæsonen. Men hvis I får... Ja, selvfølgelig. Hvis vi nej, næste år, når det ligger nummer 1. Det er bare for at sige, at... Jeg maler væk en rød, bro. Det kan ikke mål! Jamen, det er bare for at sige, at I er lige så slemme. Vi kommer her, vi kommer her. Carry ball! Vi snakker jo ikke nok om Grimsby. Bror, kan det død? Jamen, jeg synes Det jo var ikke, ikke engang i 2006. Nå, men jeg synes, vi skal lade være med snakke at mere om snakke det, bror, fordi en af dem er maler, den anden er mur. KR, en af deres kantspiller, ikke? Jeg har været inde og studeret, for jeg var sådan, hallo, hvordan er det muligt? Han mangler tænder. Han lyver så meget. Jeg svarer ikke, han har ikke en tand. Alle har deltidsarbejde. Ja, jeg ved det godt, bror. Det er for sygt, Men bror. det er ligesom kommer de en syg irakiske stand. landshold. Det er det samme. kommer en Bror, hvad mener du? Alle har tænder, alle har tænder. Det kan godt være, at de har også normalt arbejde. Jeg skal ikke fuck de der irakker. der kommer efter dig, bror. Det kan jeg prikker lidt til jer, ikke? Arsenal har vundet flere kampe i år, end I har spillet.
så shut the fuck up. Ærligt, shut the fuck up. Men bror, og jeg lagde mærke til, at vi blev helt stille. Men det er hjertet, det er langt, bror. Det er faktisk Undskyld. Undskyld. Tillykke til Bayern, tillykke til Inter. Bayern, det er hjertet, det er Bach-liga, Nej. Jeg gider ikke det der mere. Det er jo Tyskland, bror. Tyskland. Bror, AGF kan lægge nummer 4 i Bundesligaen. Prøv at lade være med at tage respekt for den tyske liga. Og en ting er, okay, det er ikke en af de bedste ligaer. Det er, hvad det er. Men at lave så mange mål, det sker jo aldrig. De har jo slået Real Madrids rekord, de har slået Barca's rekord, de har slået alle rekorder, de har lavet 122 mål. Men derovre, bror. Harry Kane var godt nok bag Moral og Montpellier. Harry Kane har lavet 70 GA. Men han var dårlig Moral og PSG. Jeg har fundet ud af, du elsker det der GA, bror. Han var ikke dårlig mod PSG. Jo, han var. Han lavede 2 assist og et mål i den første kamp, og han lavede et mål i den anden. Nej, han var dårlig. Nej, ved du hvorfor? Skal jeg fortælle dig en ting om Harry Kane? Harry Kane er ikke en spiller, der behøver at spille godt hele kampen. Nej, han skruer bare. Han skal bare have en chance. Ja, jeg kunne huske, at jeg skrev til dig, fuck man bare 5 minutter efter, undskyld. Bror, du ved godt ikke, det var første gang i kampen, han vendte sig om, og så scorer han. Ja. Han skal bare lige have målet foran sig, så scorer han. Det. Sådan er det. Hvornår kan vi snakke om Lamine? Han kan vinde Ballon d'Or, Beckham Kane. Vi snakker kan det. Vi snakker ikke om Lamine. Men Kan vi tror komme Jeg ind på snakker om Lamine? Olise. Jeg snakker om Olise. Og spiller i Bundesliga. Også fordi, at Harry Kane har gjort de ting, han har, men Olise får den bedste spiller i, og det synes jeg er fortjent. Vi har noget i Elastico, som vi kommer til at gøre. Fast element. Ja. Vi har lige et fast element, ud over alle de andre sindssyge takes, vi har, som er fuldstændig hjernedød at høre på. Men vi har noget, der hedder Power Ranking. Ja. Og der vælger vi, ud fra hver uge, så vælger vi top 5 i en eller anden Er kategori. det altid 5? Altid 5. Det kan altid være Det er fordi Prebens power ranking, den er 4, ikke? Ja, Er vi ligeglade ligeglade med- med, er vi på Vi er ligeglade det med er det Preben. Powers Power Ranking. Ja. Ja, Du følger mig? vi er ligeglade. Så det her, der gør vi det ved top 5 i alle mulige forskellige kategorier. Den her gang er det top 5 all-time træner, vi har set i vores, For I vores tid. side, ikke? Det er Vores vigtigt at sige vores side. vores tid, så man ikke nævner Cruyff og alt muligt. Forstår du? 100%. Så Men tager vi dem sådan der nummer 1, 2 eller bare 5 bedste? vi tager den 1, 2, 3, Ja. 4, Okay. 5. Og vi behøver ikke være enige. Vi må Okay. godt have vores individuelle fedt, Ja. hvis vi er enige. Ja. Men hvis vi ikke Men er, kan vi så er diskutere det nummer 1 og 2? Vi skal diskutere. Okay. Vi skal diskutere. Wow. Inden vi diskuterer... Der alle gjorde nævner mig lige klar deres til top det 5. her. Ja, alle nævner lige deres top 5, inden vi diskuterer. Starter herovre. Jeg har mesteren, den taktiske, den bedste af dem alle. Han er der stadig i dag. Han vinder en pokal. Bror, bare sig navnet. Han vinder 2,3 pokaler gennemsnit per sæson. Kan vi snakke om det om lidt? Kæft, mand. Toren. Fergie. Ja. 3'eren, Ancelotti. 4'eren, Mourinho. 5'eren, der var jeg lidt i tvivl, men jeg føler det er Klopp, mand. Jeg føler, Klopp skal være der. Skræmmende, du ikke har en mand med. Må jeg have din? Det er fint. Ja, jeg fucker med den. Den er Min dårlig. Pep Guardiola selvfølgelig. Ja. Nummer 1, uno numero. Den bedste af dem alle sammen. Jeg har aldrig set en træner krasse sit hosen der. Ja. Nummer 2, Alex Ferguson. Ja. 100%. Nummer 3, Diego Simeone. Ja. 100%. Han har ikke vundet nok. Han har fundet skid. Det er lige meget. Ja, Fundet men- en Jeg pokal. gør det ikke på trofæer, bror. Kom, lad mig høre. Jeg gør det ikke så meget på trofæer, for Ja. det er det, jeg godt... Jeg ved, du vil hen i den med Alex personligt. Du kan Ferguson. også sætte Wenger Det er ind. Også personligt. Wenger ind, jo. Nej, Simeone, han er Ja, det kunne du. hjernedød. Det kunne du have gjort. Ja. Carlo Ancelotti. Nummer 4 og 5, Luis Enrique. Jeg føler, Ham, hvordan jeg kan føler du hvis have Luis ham med? Enrique vinder Champions League i Hvordan kan år... du ikke have Enrique med nu? Videre. EM, Ja, vi EM. Vi snakker bagefter. Jeg har Sir Alex Ferguson, Allahu selvfølgelig. Akbar. Det skal det være. Jeg har Pep Guardiola, Carlo, Ancelotti, Zidane, Luis Enrique. Det var 6, bror. Nej, det var 5. Når du sagde Carlo, og så Ancelotti. Ja, okay. Det Det lød hedder som om, han. at Carlo var... Carlo alene. Carlo alene. Men er det forkert af mig at sige Du er ikke Enrique med, Klopp bror. i stedet Du er for ude. Enrique? Ja, du det er er ude. det. Klopp Du- fik Dortmund i finalen i Champions League, Bror, du og han er vandt, han Må jeg vandt sige noget? mesterskabet med Liverpool, og han vandt Champions Må League jeg med sige noget? Liverpool. Luis Klopp har Enrique, været sindssygt Luis træner. Enrique har 2 triple. Ja, det der, det er Siger det bare. sindssygt. Det er sindssygt. Siger det Men bare. jeg tror, hvis han vinder Champions League Han i er jo år, så også vil jeg over bytte for den. Messis MSN, ikke? Men Det det er stadig, der. ja, det er stadig hårdt at gøre det. Triple. Men du ved, Lad os lige høre din det var ridse. mellem de to. Det var mellem de to. Ja, kom med din, Habibi. Ferguson, Guardiola, Klopp. Nå, undskyld. Enrique, Klopp og Arsene Wenger, faktisk. Ja. Sejt, wallah, respekt. Ja, Arsene Wenger er ham også en god respekterer jeg. Det er meget Arsenal svært at lave den her Men parring. Arsenal havde ikke nogen penge, og de blev ved med at være i nummer 4 hele tiden med ham.
Okay. Men er du klar over, hvor mange... Bror, han havde ikke budget. Ved I, hvor mange sæsoner han ikke har vundet noget? Faktisk, ja. Altså, Wenger, ham respekterer. Ved I, hvor lang tid han var en taber i klubben? Jeg ved det godt, men han var det ikke ham, der lavede Incredibles-holdet? Var det ikke ham, der lavede det der Da de købte mesterskab? det nye stadion, ikke? Ja. Banken, de skulle jo låne penge til Arsenal. De skulle sikre sig, at Wenger skrev under på en langtidskontrakt, før de gad at låne penge til Arsenal. De kørte jo 0 budget hver sæson. De tog alle vores stjerner. Vi mistede alle vores stjerner hver sæson. Han kunne ikke, hvordan skal du vinde, bror? Du kan ikke vinde, når du mister alle dine stjerner, jo. Kan du ikke? Til konkurrenterne, jo. Alex Ferguson gjorde det i 2013. Hvem? Ferguson, ikke? Det er også derfor, for mig, altså sådan der, det er lige sådan der, for nylig Pep har overgået ham, ikke? Men Ferguson, han kunne formå at gøre dårlige spillere til gode spillere, eller middelmådsspillere til gode spillere. Ferguson var en hjernedød træner. Han var en sindssyg træner. Wallah, han var en sindssyg... Han er den største i Englands historie. Ja, han dominerede i England, og der må også sige sådan der longevity. Der er Ferguson nummer 1. Ja. Men det er også derfor, jeg synes, det er respektløst, I propper Pep på nummer 1. Ja. Men nej, fordi... Jeg fortæller dig, hvorfor Pep er nummer 1. Pep, mastermind. Det Pep har lavet, det Pep har gjort, det Pep gør, det er hjernedødt. Han har gjort det i Tyskland, han har gjort det i Spanien, nu gør han det også i England. Ja. Det vil sige, allerede her, der viser han i 3 forskellige lande, hvad det er, han formår at kunne gøre. Med de 3 bedste hold i de lande. Ja, men det er ikke, bare, det er ikke, han overtog Barca. Ja, fordi... Han overtog Barca. Ærligt, han gjorde... Han overtog Barca. Han gjorde Messi til en GOAT. Det gjorde han. Wallah, han gjorde. Det glemmer man. Men alle kunne gøre Messi. Nej, Messi gjorde sig selv til GOAT. Okay, men situationen er, at Guardiola var der. Han kontrollerede Messi. Det gjorde han. I kan selv se i Real Madrid, hvordan der kontrollerer store spillere. Guardiola kontrollerede ham. Okay? Han gjorde det også lige Ballon d'Or-vinder. Ja. Han gjorde Foden til en fucking stjerne. Wallah, han gjorde en halv sæson. Synes du, det var fair, at Rodri vandt Ballon d'Or? Han skulle have haft den. Vinicius skulle have haft den. Vinicius tabte på fair play. Vinicius skulle have haft den. Men jeg siger bare, han gjorde... Altså, Rodri vandt den, okay? Han var med til Fodens udvikling. Han gjorde Bernardo Silva til den spiller, han er i dag. Vi alle sammen lige har sagt, han er hjernedød. Det gjorde han. KDB, men jeg gider ikke nævne KDB. Og så til sidst... I glemmer ham her. Busquets revolution. Courante var Guardiola. Ja. Busquets. Ja. Sergio Busquets, som alle tror er den dårlige. Det er Guardiola. Jeg siger bare, Ferguson er den største leder. Wallah, han er. Det er han. Han er en leder. Må jeg spille nogle facts ind også? Ja, jeg tror, vi lige om lidt. De er færdige. Nej, jeg kommer lige om lidt. Pep er bare den største træner, bror. Okay, lad mig sige det sådan her. Ferguson, han var en top træner i 80'erne, 90'erne, 0'erne og start 10'erne. 100%. Bare det, jeg ligger 40 år. Altså, Pep er ikke i nærheden af 40 år som toptræner. Han har sagt færdig. Aberdeen. Han vandt det triple i 99. han lavede i 2008, han lavede Christie. Han tog ham ind, købte ham. Altså, han har lavet de sygeste Paul Scholes, Ryan Giggs, alle de der United-legender, Rooney. Altså, alle de der. Han har lavet det hele. Han har vundet alt i så mange år. Respekt. Han har ikke haft nogen penge, da han kom til klubben. Det tog ham 5 år at vinde et mesterskab. United havde ikke vundet i 26 år, da han kom. 100%, bror. Hey, der er også en ting. Pep har haft milliarder. Nej, der er en ting til. Da hans hold var faldfærdig, han gik og købte en spiller og købte et mesterskab Van Persie. Ja. Han købte også topscoren i ligaen. Det er lige meget, bror. En træner ved, hvad han skal gøre. Han køber en stjerne. Guardiola er ikke god til det. Bror, han køber en stjernesigning. Pep, det er lige meget. Jeg synes, Pep er bedre til at købe ind. Jeg vil gerne se Pep i en klub uden parter. Ja. Bror, du kan ikke... Nej, sådan kan du ikke sige det, bror. Jeg vil gerne se ham. Jeg respekterer ham, når han spiller for City. Ja, selvfølgelig. Og du siger også, at I kommer også sikkert til at sige, at dengang var det sværere. Det kan jeg love dig for. Nej, der er meget taktik nu, bror. Glemte det taktik. Dengang det var Raw. Det var Ferdinand. Det var Carragher. Det var... Jeg ved godt ikke fucking med Carragher. Men det var hårdspillere. Angriber, Drogba, Mrabba og Rooney. Lad være med det der, mand. I dag er det rigtig meget var. Ja, der er rigtig meget mere taktik nu. Der er meget mere taktik, men det gør jo ikke spillet sværere. Han kaster sig hele tiden ned og skruer på hjørnet. Guardiola, hvad fanden har det med Arsenal at gøre? Guardiola ændrede jo hele måden at spille fodbold på os. Det ved jeg godt. Hele verden 100%. Har ændret os. Han lavede en spilstil. Men 100%. Jenkins, du siger, at det er mere taktisk i dag, ikke? Ja, det. Det kræver, at der er gode træner, før det kan blive taktisk. 100%. Der er mange flere gode trænere i dag, end der var dengang. Sig 10 gode træner fra dengang. Det er der ikke.
der var ikke så meget konkurrence dengang, som der er i dag. Men bror, bare i dag i Premier League, ikke? Se, Aston Villa, de har Unai Emery. Bror, der er store navne i alle klubber. Men bare det, du siger, at der ikke var så mange gode trænere, beviser jo, hvor svært det var. Det er jo derfor, der var jo kun de der specielle, der havde den dengang. Fordi det var så svært at spille fodbold. Men også bare lige for at sige Pep Fergie, ikke? Bror, det er ikke for at tale Fergie ned. Fergie er en sindssyg træner. Største leder, bror. I er imod alt. I vil aldrig gøre United til det bedste. Hvad snakker du om? I vil altid gøre dem til nummer 2. Bror, jeg siger det her med Pep, ikke? Det er for nylig. Men prøv at kigge. Ferguson, det tog 38 år at vinde de der pokaler, og han har vundet flest pokaler af alle. Men Pep har vundet 41, Ferguson har vundet 49 eller 48. Det er 8 pokaler imellem. 49. Pep har slået Ferguson 2 gange i Champions League-finalen. I glemmer, at Pep har slået Ferguson 2 gange i Seriøst hold. Jeg er lige glad, I sidste ende, ikke? Han har gjort det på 38 eller 39 år. Pep har gjort det på 18 år. Han har gjort det på halvdelen af tiden. Han har indhentet sådan noget 85% af Fergusons pokaler. Der blev du lige sugt. Hvis du kigger sådan der på det, ikke? Så er Zidane verdens bedste træner. Han vandt 11 pokaler på 4,5 sæson. Prøv at høre. Han har vundet 41 pokaler. Bror, han har vundet i Tyskland. Hvad med det der? Ja, Du snakker 2 gange over. Bror, du har sendt... Bror, Det har jeg helt glemt, bro. Han har vundet 3 Champions League. Bror, jeg har helt glemt. Han har vundet... Bror, du snakker selv den tyske liga ned. Bror, hans pokaler har noget med Tyskland at gøre. Fjern dem. De er med. Fjern også Carabao Cup, så. De er med. Fjern Carabao Cup. Det er England. Carabao Cup. Er der noget, man fejrer? Den tyske liga. Carabao Cup. Er der noget, man fejrer, bror? Det var 8-9 rige mennesker, der har lavet turneringen. Hvad du snakker om? I er bare mod United. Nej, de var 2 år, de 3 er nu. Jeg siger jo, at han er den Englands største træner nogensinde. Han er ikke Englands Det er ikke. Shababs. Men bror, du kan ikke sige det der, hvis det sidder fucking... Du var 16 år, da han stoppede. Ja, bror, du bliver irriteret nu. Du var 16... Nej, det er bare for at sige, du kan ikke... Du kan ikke... Prøv at høre. Du er nødt til at have folk, der har set ham. Prøv at høre. 2,3 pokaler per sæson. Du ved godt, hver tredje sæson, så vinder han 8 eller 9 pokaler. Det er jo fucking meget. Mashallah. Men Han er også nej, hvad snakker du om? Per sæson? 7. Du kan ikke vinde 7 pokaler per sæson. Han vinder 2,3 pokaler per sæson. Nå, ja. Det er fucking meget. Zidane vandt 11 pokaler på 4,5 sæson. Ja, men vi snakker hver sæson. Zidane er stoppet. Bro, jeg ved ikke, hvorfor Arsenal-fans snakker pokaler. Lad være med at snakke Arsenal. Jeg snakker Pep op. Det er vores konkurrent. Det er ligeglad. Hvorfor må jeg ikke rose Pep? Du må ikke snakke pokaler. Det er mærkeligt. Du må ikke snakke pokaler. Men lad os se, hvis han hopper til Italien. Ja. Jeg vil se, hvad han kan. Han har vist alt, hvad han har gjort indtil videre. Jeg vil se, hvad han kan i en klub uden parter. Jeg vil se det. Jeg vil se det. Men okay, hvad kan han i en klub? Hvis han kommer til Italien, så giver du ham den. Jeg giver ham respekt, hvis han vinder noget med Italien. Jeg lover ham. Ja. Så er han over Ferguson. Men det skal også lige sige... Nej, det er han ikke. Men jeg skal også lige sige... Nej, det er så mange år. Men I bruger penge som argument, ikke? Alle klubber bruger penge. City bruger færre penge netto end United og Arsenal. Arsenal og City bruger flere penge end City. Bror, det er klart, de har brugt 3 milliarder. Ja, der bliver bare skudt facts lige nu, ikke? Ernstgrund, i dag ikke korrekt. Det er de bedste afsnit, du nogensinde har lavet. De har brugt så mange penge op til det her hold, jo. Hvor mange penge har de brugt op til det her hold? Det der irriterer mig. Det er pokalerne, bror. De har brugt så mange penge. Men bror, nej. Nu snakker du, jeg snakker hot snak højt. Som han siger 1 år. Forstår du? Men så kommer der sgu 3 år tilbage. Bror, så er der... De har brugt milliarder, mand. Så er der måske 7 milliarder mellem 1 og 2. Du ved, han har brugt mange penge. Hvad kan en klub uden penge, bror? Må jeg lige tilføje noget? Jeg tror, Trevor er bedre end Bruno Fernandes. Hold nu kæft. Bror, du gør det bare for irriteret. Du kan ikke sammenligne det. 2 forskellige spillere. Jeg var lige sådan der, fordi vi snakker om 7 år, City, jeg tror, han var hjernedød, mand. Ja, han var hjernedød, men han var ikke... Det er slet ikke det samme. Kunne du se, jeg tror, bare sådan top 10 mål i Premier League. Han var hjernedød. Ved du hvad jeg også giver den til Pep? Prøv at tænk, alle de der assistenttræner, der har været under ham, Maresca, Arteta. Lad være med at nævne Arteta som en god træner, bror. Kig, hvad han gør. Nej, kunne du væk, mand. Bror, han vinder Premier League, hvad snakker om? Han har ikke vundet den. Lad os snakke om at vinde. Men det er bare for... Lad os snakke om at vinde den. Han har gjort mange trænere gode. Det er ikke fordi, du ville have fyret for 2 uger siden. Hvad? Jeg sagde, hvis han ikke vinder noget. Hvad gør du om 2 uger? Jeg kommer ikke. Hvis han ikke vinder noget, så skal han... Forstår du, men jeg håber, han vinder. Jeg kan jo godt lide ham, jo. Synd for ham. Ja. Han forstår, at han fortjener det. Det er også 6 år nu, ikke? Men lad os også lige... det er bare for at sige... Prøv at tænk, hvor mange trænere efter Pep, som Pep har gjort sindssygt. Ja, men prøv at høre, jeg tager ikke noget respekt for Pep. Det er derfor, han har også lagt en spillestil. Han er han respekt for Ferguson, han er nummer 2 også. Ja, 100, men du bare, når du har gjort det i 40 år. Jamen, bror... Det er altid det der. Kom nu 40 år. Det er sindssygt. Han har lige forklaret dig på, hvad han har gjort. 11 år, hvad han har gjort. 18 år, hvad han har gjort.
Han har jo 8 pokaler. Jeg ved godt, han har vundet mange pokaler på kort tid, men han har heller ikke bygget holdene selv. Tak. Fucking Han har lige bygget et nyt City-hold. Alex Ferguson tog Tak. Beckham, Giggs, Scholes, Rooney, alle dem der fra akademiet, mand. Kom nu. Men Jenkins, Han har rukket det, mand. Pep tog over for Rijkaard i Barca, ikke? Der var Barca på vej ned. Jenkins, han har ændret hele spilstilen på fodbolden. Han ringede til oliesjejkerne. Jeg skal lige bruge 1 milliard der, en halv her, en kvart der. Gjorde han det i Barca? Jeg lader hurtigt overføre Gjorde han sig. det i Barca? Hvem? Gjorde han det i Barca? Han havde Messi og alle de andre. Ja, Jamen, han havde Messi. Det første, han gjorde i Barca, han skilte sig af med Ronaldinho og Deco. Bror, han samlede... Du kan Barca i 0-9 og 11, ikke? Det er historiens bedste hold. Der har aldrig nogensinde været et hold, der spillede så godt. De vandt 6 pokaler. De vandt alle mulige pokaler på en sæson. Var det ikke ham, der købte Neymar? Hvem? Pep? Jo, han var også sindssyg. Ja, det er det, jeg mener. Han var også sindssyg. Så hvad man siger, han ikke brugte penge? Det er ikke fordi, men da han tog over fra Barca, og da han gjorde dem gode, der var det ikke fordi, han brugte mange flere penge end alle andre trænere. Nej, men han havde Messi. Hva? Men det er bare for at sige, i dag ikke, United bruger penge, Arsenal bruger penge, Chelsea Real bruger har penge. Mbappe, hvad så? Det er ikke fordi, at de er Real har Vinicius, Han er hvad en så? bedre træner. Nej, Hvad er det det er ikke det samme? Han er en Hvad bedre er det træner. ikke det samme? Vi bliver aldrig enige. Han er en bedre træner. Okay, men vi Chelsea skal bruger videre. mange penge. Det er ikke fordi, at de spiller godt. Chelsea, apropos Chelsea, bror. Nu snakker vi træner. Vi går lige videre. Xabi Alonso til Chelsea. Det er skørt. Altså, jeg er rigtig glad for det, jo. Det er fordi, jeg hader Liverpool. Jeg føler sådan, sagt med al respekt Ja, det er skørt. Deres fans må være så sure. til alle City-fans, sagt med al respekt. Han er jo en kæmpe legende i Liverpool. Men at Xabi Alonso skifter til Chelsea er jo nærmest større, end City har vundet FA Cup. Ja. Det er det jo. Xabi Alonso Kommer an på, skifter hvem til du holder Chelsea. med. Det er Jamen, skørt. jamen, ikke noget med Det er hold med. Det er bare Nej, en det er bare større... sådan der, en du større ved, Jeg ting, synes, jo. det er fedt for Premier League, men jeg tror, det bliver gode Chelsea. Ja, det tror jeg også, også. Xabi Han er Alonso er en perfekt god til dem. Han træner. er perfekt til dem, bror. De har jo den bredeste trup, bror. Jeg Men- kender jo ikke engang spillerne. Men det eneste, jeg er lidt nervøs for på deres vejen, det var det der med, at jeg hørte, at han tabte omklædningsrummet i Real Madrid. Omklædningsrummet i Chelsea, det er jo skal den nok ene fyre trods det. efter den anden. Ja, men Real Madrid, der er jo større stjerner. Det er der. Der er mange der er, store større, egoer i der er Real. meget større, men de er mærkelige, de der i Chelsea. Men når jeg siger noget... Det Der er de spiller, liste, ikke? det er Jenkins. mærkelige. Ved du hvad? Perez valgte også Vinicius frem for Xabi. Ja, Det er Stor fejl. det er en stor fejl, Perez det lavede. er den største fejl. Ja, og jeg forstår ikke, hvorfor. Fordi hver gang, der er en spiller i Real Madrid, der har sagt noget imod træneren, så har Perez smidt dem ud. Ja. De så det selv. Ja. Han gjorde det med alle. Med Benzema, med Ronaldo. Han gjorde det med alle. Benzema blev ikke smidt ud. Men lad være. Benzema fik et tilbud på 1,5 milliarder, Ja, så Ronaldo. smutter han for de Ronaldo. parter. Ronaldo smutter også selv. Lad være med det der. Der er Du ved, ikke hvad jeg mener i Ronaldo. hvert fald. Ronaldo ud. Men Vinicius er den eneste, der er på Perez' skulder. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg ved ikke, hvad, jeg ved ikke, hvad Vini har gjort. Det er har det, jeg lavet mener. for ham. Det er det, jeg prøver at Han har mene. lavet for At sådan som Ronaldo lavede ikke rart. Altså, de var benhårde, så Xabi Alonso, jeg tror faktisk, at han får Chelsea's mandskab. Jeg håber det. Jeg tror, han får styr på det. Han tog også, da han tog over i Leverkusen, det var unge spillere, forstår du, mener? Det er jo også unge spillere i Chelsea. Ja, det er Unge det. trup. Det er Jeg tror, det. han kommer til at Jeg gøre har det nogen godt. trup. De skal have en ny målmand. Hold kæft, mand. Fucking dårligt. Jeg har fandme været hjernedødt i dag, mand. Han er fucking Jeg føler, jeg har siddet her i... Hvor lang tid har vi været her? Og jeg får ondt i hovedet, mand. Jeg har En ondt i time og hovedet. 13? sindssygt. Jeg har lige ondt i hovedet. Fuck, ja. Men skylder vi også folk ærkæret. har vi givet folk en undskyldning for, at vi ikke har lavet afsnit nogle Vi uger? har lige givet dem over en time, bro. Ja, jeg er undskyldning. Men, Men jeg vil også sige, at det kommer til at blive normalt, det her i det nye format, at vi kører en time. ja, det kommer Det er til der at mange, der også gerne Ja, vil. fordi at, jeg vil sige, det er anderledes her. Vi sidder og hygger, Ja, vi sidder og det kommer snakker, til vi at kommer mere i dybden. Og det er også... Det formatet handler om, at vi ikke har nogen bagkant. Så vi slutter lige af på det sidste. Ja, og så gerne smid nogle kommentarer ind i kommentarsporet. Meget om, gerne. hvad vil I have? Hvad skal vi snakke om? Også skal vi hvem bare der- fortsætte? Pep Guardiola eller Ferguson? Ja, smid den. KDB eller Pedri eller Bruno Fernandes? Ja, Barca eller Real? fyr den af. Nå, lad os sige, snakke om ugens skuffelse. Ja. VM. Lige kort. Bruno Badaci ikke udtaget til Sveriges trup. Fuldt forståeligt. Jeg fatter hat. Fuldt forståeligt. Fuldt forståeligt. Hvordan er det Sverige? De har en god offensiv. Han har taget folk fra... Ja, anden division i Tyskland. Ja. Det er også Og forståeligt. fra den svenske liga, Det ikke? er forståeligt. En Barcelona-spiller. En Barca-spiller. Han er Han kun er- stået. Ja, jeg glæder mig til at høre. Hvor han er for meget baller. Ja, det kan han. Det er ikke for spil. Ja, I forstår det ikke. Det er jo ikke fordi, han ikke er god. Hvad Det er laver ikke han af det. ballade? Han laver drama jo. Det er derfor, han ikke... Jeg har ikke set det. Jeg har også set det. De er ude, de er sure på Graham Potter i Sverige jo. Men han laver drama, bror. Han fik ikke lov til at spille i den der kamp mod Polen. Ja. Han gik og surmulet. Bror, salam alaikum. Det er jo en stor straf. Bror, nej, det er lige mig. Jeg er også træner på mit hold. Når folk surmåler, så siger lad mig komme til I kamp. tabte 7-2. Ja. Men Marco, det Men nej, jeg forstår ham. Det er jo en Barcelona-spiller. Det er en Barcelona-spiller. Det er lige meget, bror. Nej, så må du straffe ham væk og give ham spilletid. Nej, jeg synes, ved du hvad? Han har nosser, bror. Han har nosser. han har også fået dem og til ved I en hvad? slutrunde. Jamen, er det sign også? Nej, ja. Ved du hvorfor? Hvis vi går hen og går langt i VM og præsterer godt,
så vil folk ikke sige, du har ikke Badaji med. Så vil sige, det er godt, du ikke har Badaji Jamen, jeg tror uanset hvad... Jon Dahl Tomasson gjorde det også med Hugo Larsson. Jamen, jeg tror uanset hvad, om de hader os i Sverige for Jon Dahl Tomasson, bare det så uanset hvad, om Sverige kommer til at klare sig eller ej, så tror jeg ikke, at folk kommer til at sige, det var fordi, I ikke har Rooney med. Vi snakker om, det er sygt ikke at udtage Rooney. Jeg synes, det var en hård straf. Jeg synes, det er fedt. Er der andre store spillere, der går ud så? Kammervinga. Ja, han skulle efter den der Bayern-kamp, han fuck af, bror. Bare lavet ravligt. Sygt, Kammervinga, bror. Han spiller alligevel i Real Madrid. Ja, man kan heller ikke bare sige, fordi de spiller i en topklub, så skal de med. Det er det, jeg prøver at sige. I Frankrig har jo mange at vælge imellem. Det er det. Frankrig, bror, der spil-hold. Du kan også høre, skal Rashford komme med, fordi han... Ja, men det er bare for at sige, han kunne også godt blive fjernet. I England, de har mange gode spillere. Ja. Altså, jeg tror ikke, han får den store spilletid. Nej, De har mange nej, han gode. kommer lige ind, du. Men han gør det meget godt i England, Han gør det, spiller. ja, Han spiller for det 100. engelske. Jeg landshold. Rashford, elsker Rashford. Han legede med Arujo til Men det bliver et Uruguay. fedt VM, ikke? Lad os håbe, at min bliver klar i hvert fald. Han bliver klar, 100%. Ja, lad os håbe, han bliver det der, ikke? Han bliver For Der er ham, vel for- også mange, der råd ud, mand. Der er mange, der får skader, mand. Ja. Er der det? Rodrigo ude, Militao røg, Ekitike røg. Men Neymar måske med? Ja. Han er blevet udtaget Han til blev den brede udtaget trup. til den, Brede ja. trup, ikke? Men han lavede lidt ballade i går, ikke? Han lavede Ja, men på bror, styr i går. det var en fejl. Jeg ved det godt. Udskiftningen var en fejl, ja? Jeg ved det godt, men bror, han skal slappe lidt af, bare lige for at komme med til VM. Ja, det er også Men du ved, det er jo sådan Ancelotti kan ikke lide det der. Han kan ikke lide det. Han kan ikke lide det der. Nej. Men jeg tror, han tager ham med, bror. Han Jeg skal, tror også men bare for for- fodboldens skyld, bror. Jeg har Også for, du ved, seere, omklædning, alt det Rundt, der. han får part af Bror, jeg har købt min Brasiliens med nummer 10, hvor Neymar Junior. Så meget ved jeg, altså regner med, at han skal Ja, med. regner med smart. Jeg håber også, at Så er der. Ligesom jeg sagde til dig før, de må vel pære parter. Dreng. Fuck, hvor er det fedt at være tilbage igen. Ja, bror, bare lov mig en ting. Kan I alle sammen, eller jeg to og mænd, der snakker med drengene derovre. Vi får lige nogle aircondition ind. Og jeg får ondt i hovedet. Ja, vi kommer, det får, man kommer. vi får aircondition, vi får kaffemaskine, vi får alt, men prøv at her, det handler om serierne. Jeg håber virkelig, virkelig, I har nydt det. I kan lide det her nye format. Det er et, ærligt, det er et stort sats, vi har taget. 100%. Lad os bare være ærlige. Vi er smuttet fra et studie til at komme herud for at levere det gratis til jer. I samarbejde med Power selvfølgelig. Skud til Power også for at gøre det her til en virkelighed for os. Og så husk, vi er der. Vi læser kommentarerne. Kommenter endelig, hvad end I har på hjertet, bror. Alt fra Ronaldo tuder i Al Nassr til et Messi. Han er en mand, der står og venter i USA. Alle de her ting, I kommenterer om. Vi elsker jer. Husk Og at så, som subscribe også. sagt, husk at subscribe. Det er vigtigt, fordi så får I beskeder, når vi er der hver mandag. Bror, jeg husker mig selv på, at jeg vil sige det sådan hver 10. minut. Jeg har dig. Men det Hver der 10. med minut, Marco, den man glemmer det. Men tusind tak, og vi ses igen næste uge. Ja, vi gør. Hver uge kl. 17.00 er der et nyt Elastico-afsnit. Let's go. Vi ses.